perfekte instruktør. Velkommen til Filmsnak, episode 163. Tak for det. Ja. Tak. Og til nye lyttere, så er vi en filmpodcast, der snakker om de film, vi har set i ugens løb. Det kan være nye og gamle. I nok måske den her episode mere gamle film. Fordi at, og så har vi altid en topnyhed for Hollywood, trailers og ugens anmeldelse. Men Troels. Det skal vi ikke i dag. Nej, hvorfor ikke? Jamen, fordi vi skal have en special. Yes. Og vi skal have en special, som Hans har bestemt. Uh-huh. Så den er meget monsterhansk. Og det er ikke asiatiske, hvad hedder det, monsterfilm. Og det er ikke engang noget med zombier eller noget med hjerner. Nå, der kan godt og det kan der, men det er sådan ufrivillige hjerner. Ja. Modsætning til alle de andre film, hvor der altid er frivillige hjerner. Det er krigsfilm. Krigsfilm special. Ja, for fanden. Og du elsker krigsfilm. Jeg elsker krigsfilm. Det er en måde, vi kører vores specials på, hvis I ikke har hørt dem før. Mm. Jeg vil opfordre nye lyttere til at gå ind og høre vores andre specials, vi har lavet. I skal høre alle 162 afsnit. For ellers må I ikke høre den her afsnit. I kunne også vælge vores action special, komedie special, sci-fi special, soundtrack special. Åh, det var godt. Jeg var glad for alt vores sound. Det var godt. Ja. Nå, og der er også andre. Før vi går i gang. Ja. Så den måde, vi kører vores specials på, det er, at vi snakker lidt om, hvad krigsfilm er for os. Så kommer vi med hver vores top 10. Så kommer vi lidt med noget bras. Hvad vi ser frem til i krigsfilm. Og så har vi også fået lidt bud fra lytterne på deres top 10-film. Det lyder godt. Men først og fremmest, så skal vi sige en stor tak til alle dem, der støtter os på tier.dk. Det er dem, der holder julene i gang. Det er rigtig god stil. Med en lille donation per afsnit. Ja. Og Troels, vi har gjort noget. Vi har begået noget, som man siger. Jamen, det som tak til alle de rare mennesker, som støtter os inde på tier.dk, ja. Så har vi simpelthen lavet en lille gave. Og gaven er... Vi har lavet en lille gave. Det er simpelthen Hans... Det er et askebæger. Der læser højt. Undskyld, nu er jeg fjollet. Ja. Det er Hans, der læser højt af bogen. Og hvad er den hedder? Det er Waterworld, en verden af vand. Det kan man ikke rigtig se den, men den er her. Og det var jo simpelthen fordi, at... vores super seje lytter, Josefine, hun gav os en gave. En god bonuspakke. Og der fandt vi den her bog. Og det er simpelthen der plejer at være en filmatisering af bogen, men det er en bogificering af filmen. En bogificering, ja, det er det, der hedder en oplæsning på dansk. Der er mange ord, kært barn har mange navne. Bogificering, ja. Så jeg læser simpelthen i hvert afsnit et godt kapitel af Waterworld, en verden af vand, i glimrende dansk oversættelse, med kommentarer og lidt samtale omkring, hvad fanden sker der. Ja, fordi den er interessant. Ja. Den er oversat på helt sin egen måde, ja. Og de har helt deres eget sprog. Kan vi løfte sløret med et lille ting, der er fra bogen? For eksempel Hans... For eksempel, der er mange ting, jeg kunne have tænkt mig, den måde, de får vand på, var et interessant kapitel. Ja, der var et eller andet tissekapitel. Der var tissekapitlet om, hvor der bliver pisset i et bækken. Ja, og så er der beskrivelse, utrolig detaljerede beskrivelser af net. Ja. Hvem der har net på. Så er der lettere små racistiske beskrivelser af en asiatisk mand, ja, som har minitænder. Og som elsker lime. Spoiler alert. Nej, nej. Okay, nu skal vi ikke komme for godt i gang. Men det er værd at høre på, synes jeg. Ja. Ja. Og din gave til dem, der støtter os på tier.dk. Så det er kun lige dem, der støtter os derinde, der kommer til at høre det. Ja, og måden det foregår på, det er, at der kommer simpelthen en mail rundt til alle dem, der støtter os. Og hvis man bliver ny støtter, så kan man selvfølgelig også høre tidligere episoder af de her bonusoplæsning. Og ja. hvis man er støtter, og man ikke har fået sit link, ja, så skal man lige skrive til... Så står mailadressen altid åben på podcast@filmsnak.dk. Men det er jo ikke lagt ud endnu. Det er ikke lagt det er ud endnu. Ikke lagt ud endnu. Det, når I hører det her, så vil det være om onsdagen. Ja, tjek. Og mere om det i shownoterne også, hvordan I bliver støtter på tier.dk. Ja. Men for lige at runde den helt af... Men så... det skal lige siges, at det her premium content, kan man sige, det ændrer intet ved filmsnak normalt. Nej, altså, det... Nej. Der vil stadigvæk være standard filmsnak. Ja, ja. Og filmsnak specials. Og... Yes. Vi er ikke der er ingen paywall her. Nej. Nej, kun hvis man vil høre Waterworld. Så der er én paywall. Der er én paywall. Men ikke flere. Nej.
skal vi komme i gang? Det synes jeg. Ja. Først og fremmest, jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre det lidt fra dig, Hans, ja. Hvad din idé... og jeg skal også lige sige, vi er også på video, så man kan følge med, så når Hans han rækte ud efter Waterworld-bogen, som I kunne høre... Så det er ikke kun, fordi jeg er retarderet og tænker, det kan vi godt se på radioen. Men det er simpelthen, fordi vi også er på Facebook og YouTube med i videoform. Ja. Det er vel det, der hedder en vodcast. Okay. Og, den får du lov til selv at sidde med. Du sidder bare med din vodcast. Vodcast. Krigsfilm. Ja. Ja. Og lad os starte med, hvad er krigsfilm for os? Fordi ja. At ligesom vi har haft vores action special, ja. Og komedie for den sags skyld, så er der måske film, som vi ikke vil regne for krigsfilm, selvom man sagtens kan argumentere for, at det er krigsfilm. Ja. Så... Og der er måske også lidt fra den, med den anden tilgang, at der er måske film i hvert fald, som jeg vil tænke som krigsfilm, mm-hmm. uden at de opfylder nogle, jeg tager ved med nogle af de krav, vi kommer ind på. Ja. Ja. Fordi nu faktisk, jeg vil starte med for eksempel, allerførst starte med Niels Martin inde på Facebook, der spurgte dig for eksempel sådan noget som Starship Troopers med. Ja. Og sådan noget. Og det var, synes jeg, et rigtig godt spørgsmål, fordi er Starship Troopers en krigsfilm? Fordi Starship Troopers er en glimrende krigsfilm, men hvis jeg skulle beskrive Starship Troopers, så ville jeg sige, det er en fantastisk sci-fi film. Som så tilfældigvis har en masse krigsfilms elementer. Så jeg tror måske, den måde, jeg tænker krigsfilm på lige nu, som et meget større overordnet begreb, det er nogen, der foregår i den situationstegn virkelige verden. Ikke? Ja. Skal det være baseret på true events? Skal det være virkelige hændelser, eller må det godt være en... Det må gerne være inspireret af virkelige hændelser. Det må gerne, men du ved for eksempel, vi kan tage en for mig dårlig film, vi kan tage The Patriot. Ja, Mel Gibsons ja. Ting. Den foregår under den amerikanske uafhængighedskrig, rigtig krig, men den beskriver nogle begivenheder, der ikke har fundet sted. Check. Men den vil gælde som krigsfilm? I min verden, ja. Ja, det er godt, for jeg har den også på en liste. Ja. Ja, uha. Og for eksempel mange af de der sådan 60'er, som vi måske også kommer ind på, Navarones kanoner og sådan noget, ikke? Nogle af dem i den type beskæftiger sig ikke med virkelige begivenheder, men de foregår under en verdenskrig. Mm. Altså så, den måde. Ja. Det var sådan en overordnet, det er en overordnet definition af krigsfilm. Men jeg vil så også sige, at kommer vi ind på, det kan være, vi skal snakke om det også, at krigsfilm, skal det så være en, altså skal det være for sjov, ikke? Altså skal det bare være en stor kampscene, eller kan det også være film, der foregår under en krig, altså uden at du ser folk, der stormer og tæver hinanden og sådan noget. Altså hvad er det for en, er en krigsfilm også en film? For eksempel Pianisten. Mm. At det vil jeg sige er en krigsfilm på en eller anden måde, ikke? Men, men ikke på den, den klassiske måde, vel? Der synes jeg faktisk, at endnu en gang Niels Martin inde på hvad hedder det, Facebook, ja. han kom ind med en interessant sådan skæring mellem ja. War movie og combat movie. Ja, og det synes jeg er en god definition også. Og det er sådan, at war movie, det er sådan det kunne være under krig. Ja. Under krigen, mens combat movie, det er, der kan man sige, Hacksaw Ridge. Combat movie. Saving Private Ryan, sådan noget. Ja. Og vi har taget war movie. Ja, yeah, altså, jeg synes, det er svært. Jeg må sige, jeg synes, det har været en... Jeg har blandet lidt, tror jeg. Det har jeg også, men jeg har nok... Nå, jeg er ikke med, at jeg ikke har noget combat på min liste, men jeg har taget en blanding. Det har jeg også, det har jeg også. Jeg synes for eksempel, en war movie også gælder som en krigsfilm. Altså ja. Ellers var der meget, der skulle skæres fra. Og ellers så ville det også være en anden form for film. Så er der en ret mange film, der siger noget egentlig om krig, og siger noget om den specifikke krig, eller om den menneskelige oplevelse for krig, som vi måtte skære fra. Ikke? Så. Men jeg har stadigvæk skåret ting fra, som... Hvad hedder det... Jeg synes stadigvæk, der har været sådan en vækning, jeg har haft lidt svært ved at gøre om, at det skulle gerne være sådan under krigen, det skulle, altså, jeg synes, det var et pissvært, men det er nok, fordi jeg egentlig ikke synes, at krigsfilm, ja. Som genre i sig selv, er super fedt. Nej. Jeg synes, at en krigsfilm er dødssyg. Jeg elsker krigsfilm, og ikke kun sådan på den der, Men der kan laves enormt mange fede film, der er mange fede film, jeg tror bare, det har aldrig været krigen i sig selv, der har været for mig. Nej, det er det heller ikke nødvendigvis, det er konflikten. Ja, om det så nødvendigvis er den væbnede konflikt, eller konflikten mellem mennesker, mellem grupper, det er det, jeg synes er interessant. Ja, men det synes jeg bare, for mig er det altid, når vi snakker krigsfilm, så er det altid været sådan, okay, det er da okay. Ja. Men I var jo helt op at ringe over Hacksaw Ridge, jeg synes, ja. Det var egentlig bare sådan lidt... Jeg var helt, og det er jeg helt, nej. Ja. Hvad med dig, Anders? Hvad vil du sige? Det er sjovt, det er sådan noget, der kommer i perioder, men jeg tror også, det er fordi, at krigsfilm ofte... Okay, der er rigtig meget omkring Vietnam og 2. verdenskrig, hvilket min egen liste også er relativt velbesøgt af film, der vedrører 2. verdenskrig eller Vietnam.
Og jeg tror måske, at det er sådan noget i perioder, så kan det bare kede mig lidt. Ja. Altså så har jeg ligesom fået for meget. For eksempel Hacksaw Ridge kom på et rigtigt tidspunkt, fordi det var noget fra 2. verdenskrig, der jeg ikke havde kendt til. Ja. Og så kom den også bare, hvor der har været en lang pause, hvor jeg ikke har set den type film. Ja. Så jeg bliver hurtigere mættet af krigsfilm, end jeg gør for eksempel af sci-fi-film. Ja. Jeg føler, at jeg kan se en sci-fi-film hele tiden. Ja. Det kan jeg måske ikke med krigsfilm. Det kan være, du har det omvendt her. Nej, jeg tror faktisk, nogle gange, det kommer også an på, hvor meget man skal tage sig sammen, og det kommer an på, hvor alvorlig den film er. Ikke? Jeg vil sige, jo ældre jeg bliver, jo mere nørdet jeg bliver, jo mere er jeg faktisk baseret. Jeg er selvfølgelig interesseret i selve action eller plottet, eller hvad det nu er, om det er en combat eller war movie, men efterhånden er jeg mere interesseret i, og det gør min liste bærer meget præg, jeg er interesseret i, hvad den film siger om den måde, vi opfatter en given konflikt på. Okay. Jeg er super interesseret i, hvordan noget så kedeligt som historiografi er. Jeg er meget interesseret i for eksempel Saving Private Ryan. Hvad er det, den viser? Hvem er det, den henviser til? Nu nævnte du 2. verdenskrig og Vietnam. Men på en måde kunne man ikke have et større skel mellem, hvordan krigsfilm viser de to konflikter. Du vil aldrig, det er næsten unikt at lave en 2. verdenskrigsfilm om Vietnam og vice versa, ikke? Hvis vi lige tænker lidt over det. Og der er rigtig mange af de skilninger, og det er faktisk det, der interesserer mig. Og det interesserer mig, hvordan de forskellige lande, vi laver krigsfilm, ikke? Vi kan snakke om Danmark, vi kan snakke om Norden, vi kan snakke om Japan, Korea, de har alle sammen nogen, der kommer nogen landenes egen opfattelse af deres egen historie, og den måde, de formidler på, og den måde, de laver filmene som katarse for behandling. Nogle lande gør det, nogle lande gør det virkelig ikke. Katarse for behandling af historiske begivenheder og deres egen konflikter omkring en given konflikt, eller om det er, skal det være ren heldemod, hvad skal det være, er det underholdning? Mm. Jeg synes, det er alle de forskellige klassifikationer, er det interessante. Ja, ja. Der var barn, kunne jeg godt lide bare lige, når nogen blev skudt i hovedet. Og det kan jeg måske også stadigvæk. Men jeg tror i forhold til min liste, så er der også lidt der, hælder jeg. Ja, men, og det er jo også krigsfilm, ikke? Ja. Er der andet, vi lige skal runde, inden vi går i gang? Jeg tror, jeg vil sige, jeg vil gerne lægge en liste ud på nettet. Det kan være, jeg kan lave den i shownoterne. Nej, jeg tror faktisk, jeg genoplever min letterbox for den. For jeg har lavet en liste med krigsfilm fra forskellige lande. Okay. Hver landes krigsfilm. Og jeg tror, at jeg refererer lidt, i stedet for bare at sidde og læse listen op, for at sige, jamen, refererer til krigsfilm fra det land, fra det land, det land. Men det kommer ud på Letterboxd. Mm. Men din top 10, den er så blandet, går ud fra... Ja, den har ikke noget med nødvendigvis med den liste at gøre. Nej, tjek. Men jeg synes bare, vi skal være bevidste om, mens vi snakker, at vi er også bevidste om, at der er forskel på, hvordan du en fransk krigsfilm ser ud, og hvordan en amerikansk film om 2. verdenskrig ud, en amerikansk film om borgerkrigen, og en amerikansk film om Vietnamkrigen, en amerikansk film om Afghanistan. Altså, det er ikke bare tilfældigt, at de er ens. Det er faktisk utrolig interessant at følge udviklingen i, hvad en Vietnamfilm er. Bare hvis du kun fokuserer på Vietnamfilmer. Mm. Sådan en sjov, klar udvikling af, hvad er det for nogle ar, man skal behandle, ikke? Og hvordan er det egentlig, krigen bliver set gennem filmen, og det er det, der er det interessante. Ikke? Ja. Hvorimod 2. verdenskrig er ofte, i hvert fald tidligere har været ofte, sådan noget Hacksaw Ridge, Saving Private Ryan, heldemod, fordi 2. verdenskrig er den gode krig. Du behøver ikke at have nogen, der er ikke nogen sjældent noget ambivalent. Og hvis der er, så er det meget lidt i, at nazisterne er de onde, amerikanerne er de gode. Det var den retfærdige krig mod Vietnam. Du ville aldrig kunne lave en film, der er 100% uden nogen form for selvironi, eller vise amerikanerne som de 100% gode, og vietnameserne som de 100% onde. Fordi sådan opfattede amerikanerne det ikke selv, og derfor er de film sjove. Ikke? Mm. Jamen det var også derfor... Nej. Og hvis du laver en borgerkrigsfilm, som der også er nogen af, ikke? Så er det svært i dag at lave en stadigvæk, som viser sydstaterne som 100% onde, fordi du skal altså stadigvæk sælge den film i hele USA. Mm-hmm. Og følelserne omkring den krig er stadigvæk meget levende, ikke? Men lige præcis borgerkrig, det er vel også film, som så også kun kommer fra USA. Det er jo ikke nogen andre, der laver. Nej. Det er kun de amerikanerne har, det de har, ikke? Ja. Og det samme faktisk med kineserne. Kinesernes syn på deres egen... Kineserne har så der helt deres egne traumer omkring også borgerkrigen i 30'erne og 40'erne. Og omkring deres historie med kinesernes, med det uendelige rige og sådan noget, ikke? Men det er en helt anden diskussion, hvorimod den opfatter vi sjældent, når vi ser asiatiske krigsfilm i Europa. Fordi der er en historiografi med dig selv. Hvad er det, for eksempel, hvem er koreanernes fjender altid, når de kæmper? Ja, bortset fra The Admiral, så er det altid kineserne, ikke? Mm. Ja, undskyld. Ja, det kunne jeg sige. Jeg kan godt høre, der kan tales meget om krigsfilm.
Det er meget fedt. Men jeg tænker, om vi skal prøve at gå i gang med listerne. Det synes fordi... jeg helt klart, vi skal, og så vil jeg... Undskyld. Det synes jeg helt klart, vi skal, og så ja. Kan vi sidde og snakke om. Ja. Fordi man kan også bare lave en hel liste med russiske krigsfilm. Nej, nej. Du kan lave en... Undskyld. Du kan lave en film. Jeg tror også, det er meget tydeligt. Okay. Du kan lave en. Ja. Jeg kan ikke. Jo, det kan jeg godt, men jeg har ikke set dem. skal vi hoppe derover? Vi plejer altid lige at have et lille lydklip. Ja. Og jeg tror... Jeg har sagt det før, men det her, det bliver den sværeste liste at ramme plet overhovedet. Så det gælder om Hans, det er, tror du, at jeg kan finde et lydklip fra en film, som er på vores fælles top 10-6? Nej. Okay, det er blankt nej. Jeg ved godt, men fra 10-6, nu sidder jeg og kigger på min egen liste. Ja, så skal du jo tro, at enten at Troels og jeg har det... På samme... Jo, ved du, det tror jeg faktisk... Så skal du fandme være... Jo, det tror jeg på. Jeg tror ikke, vi kan på grund af Hans. Nej. Jeg tror, vi kan. Okay. Ja, men jeg tror måske, jeg er nok ødelagt. Jeg kan nævne, der er i hvert fald en der, som jeg burde. Okay. Jamen, så jeg accepterer også 2 ud af 3. Ja. Ja, 2 ud af 3, det tror jeg. Men jeg tror, vi finder nogen, Anders. Jeg tror ikke, vi finder nogen med Hans. Fordi Hans, det er sådan et eller andet... Ja, mega panitten. Ja, ja. Det er sådan nogle virkelig weirdo... Ja. Film. Ikke kun. Jamen, skal vi så ikke kaste os ud i det? Jo. Her er et lydklip fra vores fælles top 10 til 6. Kommer her. Fingers crossed. Og der was ist los? Woher kommt die Schisserei? Mein Führer, darf ich Ihnen zum Geburtstag gratulieren? Mein Führer, das Zentrum von Berlin steht unter Artilleriebeschuss. Granaten sind in dichter Folge am Brandenburger Tor, am Reichstag und bis hin zum Bahnhof Friedrichstraße eingeschlagen. Von vor kommt der Beschuss? Mein Führer, wir haben noch keine Meldung. Ich spreche gerade mit Koller. Koller, geben Sie mir Koller. Sie wissen, dass Berlin unter Artilleriefeuer liegt. Nein. Ja, yeah. Så er vi tilbage. Top 10 til 6. Mm-hmm. Og jeg synes da, at vi i hvert fald ikke skal starte med Hans. Nej. Hej, du. Så jeg synes faktisk, at vi skal starte med dig, Troels. Ja. Hvad er din 10. bedste krigsfilm? Det var en film, der kom ind i det øjeblik, der blev sagt, hvad hedder det, borgerkrigen. Okay. Så der kom du er lige kommet den nu. Jeg ændrede min liste for mindre end en minut siden. Jeg ved godt, hvad det er for en film. Må jeg skyde på, hvad det er for en film? Det er Glory. Nej, fordi Glory er fucking kedelig. Er det nu, Troels? Efter alle de her år? Er det her, vi er jeg kommet til? Jeg blev tvunget til at se Glory. Er jeg virkelig nødt til at tage Waterworld, en verden af vand, og kaste den i hovedet på dig? Er det den skal vi bruge. Ja, det er en borgerkrigsfilm. Ej, jeg synes virkelig, det var kedeligt. Glory. Du så den i din lektie, gjorde jeg du ikke? Jeg så den i min lektie. Ja. Jeg kan også godt finde frem, hvor den ligger henne. Den ligger i den lave ende af min lektieliste. Ligger den over Lincoln? Jeg tror, den battler med Lincoln. Nu i... Du skal ikke skifte, jeg har ikke set. Nej, undskyld, du røg med i et bebrejdende blik. Så ved jeg ikke, hvad det er for en borgerkrigs. Jo, nej, det ved jeg ikke. Nej, jeg er interessant, lad os høre. Ja, nej, men hvad hedder det? Er The Return to Cold Mountain. Ja, okay, det forstår jeg godt. Den har jeg faktisk aldrig fået set. Det er en glimrende film. Det kan jeg godt leve med. Okay. Ej, jeg synes faktisk, at... Det gik lige op for mig, at, fordi jeg sad og tænkte, hvad er der egentlig af gode sådan, hvad hedder det, borgerkrigsfilm? Ja. Og til lige pludselig slog mig bare, fuck, det er der er selvfølgelig Cold Mountain. Det er en glimrende film. Og den er fra 2003, det er Anthony Minghella's, jeg tror det er hans sidste film faktisk, inden han døde. Og den har Jude Law i hovedrollen sammen med Nicole Kidman og Renée Zellweger. Og det handler om, hvad hedder det... Det er set for om ham her, Jude Laws karakter, som er på sydstaternes side, og hvordan han ligesom skal hjem. Ja. Hvordan han skal vende hjem til Cold Mountain, hvor hans kæreste, Nicole Kidman, er. Ja. Og så handler det simpelthen om den her rejse i det her borgerkrigsramte land er. Sjovt nok sådan lidt post-apokalyptisk-agtigt et eller andet. Det er en sjov film. Der er nogle ret vilde, der er nogle meget, meget vilde scener. Ja, det er der. Hvornår er den fra? Den er fra 2003. Okay. Instrueret af, sagde du det? Af Anthony Minghella. Hvad har han ellers lavet? Hvad er det nu, han ellers har lavet? Mens du lige finder ud af det, så lænder jeg mig lige uden for videoen, og folk, der hører podcasten, skal lige holde sig for ørerne. Der bliver nyset.
Sådan. Sådan. Ja. Det klipper vi ud som en filmsnak-bonus. Der kommer sådan en bing-bing. Ja, men det er, ham, det er ham, der har lavet The Talented Mr. Ripley og Den Engelske Patient. Oh, det er jo. Ja. Okay. Men ja, og den er, den, jeg synes, den er ret fantastisk egentlig, ja. Return to Cold Mountain. Ja. Fordi der er nogle fede scener, bare startscenen, hvor at, hvad hedder det, nordstaterne angriber det her fort. Ja. Hvor der er stor eksplosion, og hvordan den her voldsom, voldsom krig egentlig er, den her kampscene. Jeg synes, det fungerer sindssygt godt. Ja. Jeg overvejede faktisk, men det er noget, ja, noget tid siden, jeg overvejede at have den med. Men jeg glemte den så. Ja, men det var noget med, det, de havde glemt den, og det, bum, den skal selvfølgelig med. Så ja, hvad med at dig nu, Anders? Det kan det godt være. Jeg har en tysk 2. verdenskrigsfilm. Okay. Det er enten, det er... Er det ikke Djævlen til gang? Eller Salingrad. Troels har ret. Nå, okay. Det er, der er Untergang, eller, ja. Hvad hedder det nu på engelsk? Downfall, kan det ikke Downfall, det? Ja. Downfall, ja. Det er, jeg synes, det er... Nej, det er jo så ikke en af mine... Det kan jeg så godt afsløre. Det er ikke min favorit 2. verdenskrigsfilm, fordi jeg har nogen, der er højere. Men jeg synes, det er en sindssyg, forfriskende, interessant film, der virkelig bare viser mennesket bag... Altså mennesket, ja. Hitler, Adolf Hitler. Mm. Og der er et eller andet ved den, fordi den er tysk. Det med, at det bliver hele... Altså, den er jo tysk sproget og så videre, ikke? Den blev jo lidt kritiseret, sjovt nok også, for at den ikke humaniserede Hitler, men at den faktisk behandlede ham som lidt andet end en ren galning. Mm. Jamen, jeg kunne godt lide, at der var noget... At man fik noget mere karakter ind i Hitler, end den her... Fordi han, okay, han var jo en meget skidt kæl, det kan vi jo sammen enige om, men, altså, men det der med... At han er ikke kun en karikatur. Nej, præcis, og det her med, at man ser hans op- og nedtur, der undergang er de sidste 3 dage, eller sådan noget. I bunkeren, I bunkeren, ja. I Berlin. Hvor man ser hans op- og nedtur, hvor han er dyb paranoia, eller så totalt positiv om, at det hele bare vender på et... på en tallerken, at det hele nok skal gå. Så det handler om livet i bunkeren egentlig, og livet i der, hvor mens Berlin falder, ikke? Mens den tredje rige brænder omkring i bunkeren. Ja. Og så med, hvad hans arkitekt hedder. Det er pinligt. Albert Speer. Ja, synes jeg også er super spændende karakter i... nej, jo. Jo. Jo, jo, jo. Jeg skulle lige have den. Han var også i bunkeren, Speer. Ja. Ja, lige præcis. Og det... Han tog afsted lidt tidligere før faldet, og endte i Hamburg og sådan noget. Ja. Men også bare følge livet, for eksempel med ham lægen, der opererer de flere hundrede sårede tyske soldater, ikke? Og dermed, hvor man langsomt, eller følger den sidste general, Mønke, der bliver ved med at forsvare, ikke? Mens alting, det ramler ned om hovedet på dem, ikke? Brænder, ja. Og alle sådan personlige opgør og sådan noget. Altså, det er en fremragende film. Ja. Mm. Men det er altså min nummer 10. Ja. Det er din nummer 10. Ja. Nå, Hans, nu kan du ikke vente længere. Jeg tror, I gætter aldrig, hvem min nummer 10 er. Nej, den hedder Injago, og den er koreansk og handler om... Nej, vi går helt i den anden... Hvor er den fra? Den er fra amerikansk. Den er fra 1968. Den er over 2 timer lang. Tora. Den er instrueret af Brian Hutton. Er det The Patriot? Den har Richard Burton, Clint Eastwood i hovedrollerne. Det er Ørneborgen. Ja! Fordi, som jeg stadigvæk ikke har set. Fordi, simpelthen, det kan godt være, at det er nok den eneste af den type film, jeg har med på min liste. Det er en af de første film, mindes jeg at have set om den slags, og noget af det, der gav mig interesse i. Mm. Det er også en af de film, jeg har set flest gange som barn. Jeg er så ked af, at den er på min 11. plads. Ja. Og jeg tog den faktisk ikke med, fordi den var med på min action special. Ja, den er. Og det er måske også mere en actionfilm, en krigsfilm. Den er så vild. Det er en fed film. Og den er karikatur med SS'eren af den ondeste, og den tyske kvinde, der hjælper. Men der er nogle scener omkring en skilift, eller hvad fanden det nu er. Altså, den er så fed. Og bomber, det er virkelig sådan en dynamitstang med et stort ur på, der tigger ned. Altså, den er så tilfredsstillende, den film. Så det er sådan en krigsfilm. Der behøver du ikke... Der kan du godt lægge din... Du er så glad, Anders, lige nu. Lægge din akademiske hjerne fra dig, og så bare blive blown away med Clint Eastwood, der... med sådan en schmeisser maskingevær, bare skyder nazister i 2 timer. Jeg tror, hvis vi ikke rammer andet, så bliver det Ørneborgen, der kommer musik fra. Ja. Jeg er ret sikker på, at I i hvert fald ikke har den her på jeres liste. Ja, fordi nu er det din nummer 9, Troels. Nu er det min nummer 9. Lad os høre. Og vi havde jo egentlig snakket om, at det skulle være real life. Ja. Det gælder den her måske ikke helt. Nej, men det behøver vi jo ikke. Det er jo bare min egen... Men... vi har aftalt, det var sgu en... Så den her kører måske lidt. Men det er Richard the Third. Nej, men det er... For 1995, og men, det er jo...
Så det er den her, hvad hedder det? Det er sat, real life. Ja, men den er sat i et fascistisk England. Ja. Så det er sådan lidt sådan, ja. Det med et twist real life. Det, ja, det forstår jeg. Så det er sat sådan i 30'ernes England. Ja, sådan noget, ikke? Ja, hvor at... og det er med Ian McKellen, der spiller Richard III. Og Richard III er selvfølgelig det her meget kendte Shakespeare-stykke. Og det er et vanvittigt cast, der er i den her film. Det er ja, Ian McKellen som Richard III, Annette Bening, Jim Broadbent, Robert Downey Jr., Natalie Hawthorne, Kirsten Scott Thomas, Maggie Smith, Jim Carter, John Wood. Jamen, altså, det er sådan alle de der... Det er sådan engelsk royalty-skuespillere hele vejen nedad. Ja. Jeg har aldrig set den. Det burde du virkelig. Okay. Det er en fantastisk film om den her pretender-konge, som erobrer tronen i Shakespeare's stykke af den ondeste af den onde og lidt deform og halt og bare sådan rigtig ond. Okay. Ja, og det er fandme en god film. Jeg vil lige nævne, den er fantastisk. Jeg vil lige nævne i samme åndedrag, hvis man ikke har set den, så The Hollow Crown-serien. Den glæder mig lidt. Den er så fucking god. Er den det? Ja, og det er det sidste stykke i det filmatiseringen af 6-7, Shakespeare, det sidste er med Benedict Cumberbatch, som Richard den 3. også glimrende. Nå, undskyld, det var bare lige for at sige. Det er fedt. Jamen, jeg har nemlig overvejet, og det skulle man... Det vil jeg nemlig gerne se. Den er værd at se. Den er værd at se. Det er også med alle englænder, der kan kravle og gå, ikke? Ja. Men det er virkelig, altså, det er en film, man skal se, Richard III. Og det, at man, den er sat i det der fascistiske England, gør den på en eller anden måde bare under, ikke? Altså, og blandt ruinerne og sådan noget, det er en glimrende film. Ja. Spændende. Ja. Jeg vil sige, coveret er måske ikke den mest. Ej. Jeg synes, det ligner sådan en lummer Cinemax-film. Nej, det må man ikke snyde sig selv for. Det er mest, jeg kalder en skæg, der lige... Ej, han har et rigtigt sådan... Han har et godt måde for at skægge. Okay. Hvad med dig, Anders? Hvad er din demoni? Ja, den her, den overvejer jeg meget, om jeg turde tage på, fordi at den måske kunne være ude med noget med nogle regler og sådan noget. Jeg har faktisk taget en animationsfilm på. Ja. Jamen, det må man godt. Åh. Oh. Ja. Du ser næsten helt skræmt ud. Nej, det er, fordi jeg er bange for, det er en rigtig trist en. Nej, det er jeg også bange for. Ja. Nej, det er, hvad hedder det, Miyazaki-film. Ah, ja. The Wind Rises. Ja. Når vinden rejser sig, fordi at det er en fremragende animationsfilm, men også en meget historisk film omkring en meget kendt... hvad hedder det, flydesigner, som ender, og så handler det meget om det her med turen ind i depressionen i Japan i 30'erne, og så hvordan de kommer ind i krigen, og hele det her med, hvordan han ender med og konflikten med, at han skal være flydesigner, og så egentlig også skal lave fly, der skal bruges til krig og den slags ting. Altså, det er en vanvittig fed film, synes jeg. Hvad var det, du sagde, den hed? The Wind Rises. Okay. Jeg sad med at tænke, om du var The Grave of the Firefly. Jamen, den handler jo også om... Ja, den her er ikke den her personligt ikke selv lige kunne tage mig sammen til at se nu, selvom jeg har fået skæld ud af Animator Martin. Ja, men nej, så det blev simpelthen en Miyazaki-film. Jamen, det er meget fedt. Det var dig, Hans. Jamen, jeg vil lige sige, jeg troede, det var den film fra 1986, engelsk animeret film, der er lavet af Murakami, Jimmy Murakami, der hedder When the Wind Blows, som handler om et engelsk ældre ægtepar, der lever i tiden efter 3. verdenskrig. Det er den mest deprimerende, triste film. Jeg har kun set den en gang. Jeg har set den to gange, og jeg græd som pisket begge gange. Nå, okay. Det er en forfærdelig, forfærdelig film. Men den bedste film, nu er jeg næsten ked af, at jeg ikke havde den på. Men næsten for deprimerende til, at jeg vil anbefale den. Men det er den bedste film omkring folk, der lever. Altså, at der ikke, det er en håb, at den er på alle måder håbløs, ikke, hvis I forstår. Ja. Så hvis man skal ikke kunne lide atomkrig, hvilket man nok ikke kan i forvejen, men hvis man virkelig skal se et indlæg i depressionen og menneskelige, altså menneskehåb ikke overvinder alt. Kæft. Nej. Nå, undskyld. Jamen det, min film er igen nummer 9. Det er ikke så, vi fortsætter i de lidt mere lalleglade. Det er den, der hedder Gettysburg. Ja. Den har jeg ikke set. Den har jeg faktisk set. Den har du set. Ja, den er lallet. Ja. Det er en ren krigsfilm. Jeg kan godt lide den amerikanske borgerkrig, er mit største That's your thing. Det er min ting. Ikke? Gettysburg er sjov, fordi den er baseret på en roman, meget bestseller roman af Scherer, der også hedder Gettysburg. Og det sjove ved den her film, det er,
den har en, den følger sydstaterne den, og, og nordstaterne på begge sider. Den prøver sådan at være dele sol og vind lige. Der er intet politik i den. Der er intet. Der er én slave med, der lige bliver vist som en runaway slave, der er i 3 sekunder. Der er én kvinde med. Én kvinde i en film, der oprindeligt, vi skal se, hvor mange minutter var den i den version, den var... Nå, det, kan, det skal jeg nok lige finde ud af. Den var, hvad hedder den det? Den er 4,5... 4,5 time, og der findes en 6-timers version af den også. Wow. Og der er kun én kvinde med. En kvinde, og hendes ene sætning, det er I thought the war was in Virginia. Det er den eneste sætning. Det sjove ved den her film, den har været så populær i USA, at de steder, der, hvor filmen foregår i Slaget ved Gettysburg, oplevede eksplosionsbesøgstal. Så den her film har været med til at øge interessen og formidle nogle myter omkring krigen og omkring generaler, der har slået så kraftigt igennem, at de også kan afspejles i litteraturen i dag. Det er en ren krigsfilm, men det, der er interessant, det er, hvor meget den blev set i USA, og hvor meget den køber ind i nogle historiske... Hvordan nogle, skal vi sige, historikere diskussioner afspejler sig i populærkulturen. Okay. Og for eksempel en oberst fra Maine, der var med, hans hus og bøger om ham eksploderede simpelthen på grund af den her film. Det er virkelig interessant. Det er en super fed krigsfilm, der har, det er ren og skær reenactment, ikke? Men den er også lidt for herligende for sydstaterne. Jeg vil sige, hvis man kan lide ren krigsfilm, jeg vil sige, hvis man ved en lille bit smule om historiografien omkring borgerkrigen, så er den virkelig interessant at se med nogle historiske briller på at sige, hvad er det egentlig? For eksempel det der med, altså, det er den, der kører lidt med begge sider, hvor nobel, ikke? Men den er interessant at se. God krigsfilm, ja. Men der er et stort lag nedenunder. Mm-hmm. Okay. Ja, det var min. Du er din nummer 9. Så, det er din nummer 8. Så er den min nummer 8 nu. Mm. Ja. Det var jo en film, jeg skulle se som lektie. Nå. Ja. Nu tænker jeg lige. Og det er ikke Glory. Nej. Nej, det har jeg ligesom... Den fik vi. Pas. Jamen, det er, hvad hedder det, Schindlers Liste. Ja, det er sjovt, fordi jeg sad faktisk og tænkte, at Schindlers Liste er en krigsfilm, men ja. Det er det jo. Ja. Det har jeg i hvert fald... Det er altså, jeg vil gerne sige, at de her første film, jeg har... Ja. Der er det måske, der handler det ikke, måske ikke lige så meget Return to Cold Mountain, men ja. Jeg siger, ret, sådan, rammer ret ren. Ja. Men sådan noget som Richard III og Schindlers Liste, er det måske knap så sådan klar. Jamen, det er ikke fordi, krigsfilm, men jamen, det er mere, det er sat i det wartime. Jamen det er ikke fordi, jeg vil sætte, jamen jeg tror, jeg fik formuleret mig dårligt, det er ikke fordi, jeg vil sætte spørgsmål om en krigsfilm. Det er mere fordi, er der en separat genre, der hedder holocaust-film. Og det er lidt det, ikke? Og det er igen der, hvor jeg synes, det er lidt, det er svært at lave den her film, fordi man kan sige, at den her film er som objektivt set måske bedre end nogle af dem, der ligger over den. Ja. Men det er ikke en bedre krigsfilm. Nej, og det er det. Og det var også det, vi havde med action. Action, og det kan man også sige, det var der også med Star, sci-fi. Altså, du kan godt sige... Hvad er det for nemlig det der med krigsfilm? Gør det oprindeligt? Snakker vi så underholdningsfaktoren, ikke? Og altså, det, med action, der var det jo helt klart, at film som The Raid og så videre vandt over, for mig, film som Gladiator, selvom jeg synes, at Gladiator er en bedre film end Raid, men The Raid er en bedre actionfilm. Og det er rigtigt. Og det er nok derfor, den er sådan relativt langt nede, selvom det er en god film. Men altså, jeg ved ikke, de fleste kender vi jo nok slet ikke. Det er Steven Spielbergs store holocaust-drama, hvor man følger, Liam Neeson som Oscar Schindler, der redder, hvad er det, et par tusind jøder fra hvad hedder det, Auschwitz. Hvem er det, der spiller Amon Goeth, den lederen af Auschwitz? Hvem er det? Det er Ralph Fiennes. Det er Ralph Fiennes. Han er en ledsatan. Han er en ledsatan. Han er en rigtig ledsatan, ja. Det er en pissegod film. Det er en fandme også trist film. Ja. På alle måder. Men altså, den har selvfølgelig et... Ja. Det er en god film, men det er en ubehagelig film. Det er en ubehagelig film. Det er nok en bedre, fordi den er ikke trist, som for eksempel Manchester by the Sea, som vi har set for ikke så længe siden. Det er en fandme en trist film. Ja, det er en ubehagelig film. Der er en scene specielt for Amon Goeth, hvor det lige pludselig er filmet løst, for han der, hvor han står op fra sit hus og skyder jøder med et jagtgevær. Ja, fordi hvis de ikke går hele tiden. Ja. Men det er, jeg synes... Ej, det vil så afsløre det deres lister, men altså, er det den bedste Spielberg? En verdenskrigsfilm. Han har jo lavet et par stykker. Ja. Men han har jo War Horse og... Han ikke det er første verdenskrig. Det er første verdenskrig. Jeg har ikke set War Horse, men okay. Det skulle også være dødssyg. Det er en dødssyg film og et fantastisk teaterstykke. Nå. Som er det, som er det meget oprindeligt. Ja. Nej, det vil jeg ikke sige, om det er den, der ligger højst. Okay. På min liste er det.
Nu er den så ikke med. Okay. Men hvis det var med, så nej. Undskyld, der glemte jeg noget. Nej, jeg har det er fint. Jeg har ikke Spielberg med. Nej, det er okay. Det er okay. Hvad med dig, Anders? Åh, hvad er jeg nået til? Det er din nummer 8. Det er min nummer 8, så skal jeg lige først se, hvad der er. Ja. Jamen, vi sidder og laver lister nemlig. Ja. Vi sidder og laver dem live. Det var fordi, jeg var så betaget af jeres lister. Og det var godt. Det kan jeg godt forstå. Ja. De er også fucking awesome. Den her film var jeg i tvivl om, jeg skulle tage med, men nu har jeg faktisk set den 3 gange. Okay. Selvom den er ret ny. Mm. Specielt hvis man er amerikaner, så er den faktisk meget, meget ny og aktuel. Space Jam. Med LeBron James, eller hvad den hedder. Nej, det er faktisk Under Sandet. Ja, som jeg har valgt at tage med. Ja. Fordi at jeg synes, det er sådan en type krigsfilm, jeg godt kan lide. Ja, og det forstår jeg godt. Der er... Og på ubehagelig film, men ja. Ja, den er super ubehagelig. Altså, og ja, hvis man ikke ved, hvad den handler om, så er det den danske Oscar-håb i år. Ja. Ja. Med Michael Sandlivs 2. verdenskrigsfilm, der foregår efter... 2. verdenskrig, faktisk, ja. Den er ligesom lukket ned, har jeg sagt. Men så handler det om hele vestkysten, hvor at tyskerne har mineret hele stranden. Og så er det tyske børn, der skal ud og rydde op. Unge soldater. Unge soldater, ja. Som render rundt med en pind, hakker i sandet og... Der ryger nogle stykker, og det er virkelig ubehagelige scener. Hvis der er nogen, der har læst om den her film, så er den faldet i en unødig petitesse-diskussion med nogen, der sjovt nok forsvarer Danmarks opførsel i den her sag. fordi den, okay. den er baseret på en bog, der faktisk hedder Under Sandet. Det man så kan sige, det var, i virkeligheden var det ikke nødvendigvis børn, men det var tyske soldater, minører, som i citationstegn frivilligt blev på kysten bagefter med aftale med englænderne, ikke danskerne, og rydde de her miner. Det der så er diskussionen, det er, hvor frivilligt det lige var. Ikke? Og der var stadigvæk det der med, at de gik hånd i hånd for at rydde de her miner nogle gange, når man ikke, fordi kortene ikke virkede mere. Og det er noget, der skete, og alle de der små diskussioner, det er stadigvæk som om, vi dvæler i den der med, vi kan ikke rigtig klare, nogen kan ikke rigtig klare, at det, vi er inde i et dybt moralsk område, ikke? Også fordi vi kan ikke rigtig sætte os ind i, hvordan det var, ikke? Og sådan noget. Men jeg synes, fantastisk film, og jeg er næsten ked af, at ikke havde den med, men ja. Ja, og det er jo også en, jeg synes, det er fedt at se, hvor der er alle mulige andre film med Flammen og Citronen 9. april, at det faktisk er den lidt mørke side, hvor endelig en film, hvor danskerne ikke bare er, vi dem, der er blevet besættet, og nu kommer en modstands her, så ved, men nu er det faktisk en side, hvor vi måske ikke gjorde det helt. Nu ser vi, hvor mange år der gør, før den første Frikorps Danmark-film kommer. Ikke? Ja. Nu skal vi se, hvornår landet er modent til det. Ja. Jamen, det sker. Mm? Altså, jeg synes i hvert fald, at det er en rigtig, rigtig fed film, og det er også en rigtig, rigtig fed krigsfilm. Og det er begge dele. Ja, den er den har også international kaliber. Ikke? Ja, det har den. Ja. Den, kan nemlig, den finder et godt middle ground der til at fortælle en spændende historie. Så jeg synes, at sådan... Det er da bare interessant at sige, at det ikke er altid sort-hvidt. Nej, det er det. Og det er jo ikke kun nazisterne, der var nogle dumme svin. Ja. Præcis. De var også. Ja. Mm. Så det var min nummer... 8. 8, ja. Så din nummer 7. Det er... Der er otte gange. Er det... Er dig, Truls? Er det Kansas? Er din 8'er? Det er min 8'er. Ja. Ja. Undskyld. Min 8'er er der otte gange. Okay, godt. Okay. Det er simpelthen, jeg synes det er en fantastisk film. Jeg synes specielt, der findes teaterversionen jo, som det hedder, theater version, og så findes der en extended udgave, der kom på DVD. Og den synes jeg, man skal se. Jeg tror faktisk også, det er den eneste, jeg har set. Ja. Jeg har så set den på Blu-ray. Jeg kunne sætte den på DVD. Den er fantastisk, og det er fordi, den tilføjer en masse små bi-karakterer, der ikke er fokuseret så meget på i den anden version, og jeg synes, det gør de forskellige skæbner bedre. Jeg synes, det er en dybt avanceret film, igen, fordi tyskerne kan ikke rigtig tillade sig, kan man sige, stadigvæk at lave sort-hvide film omkring 2. verdenskrig. Altså, jeg mener, så vi... Og den har også medlidenhed, ikke? Og der er også ubehagelige skæbner, ikke? Og der er ikke... Altså, man kan faktisk godt... Det var også synd for nogle tyskere, det var synd for civile, ikke? Det var synd for folk, der blev voldtaget af sovjetiske soldater, ikke? Altså, som der er en henvisning til. Og det var synd for Hitlerjugend børn på 12 år, der blev hævet ud i Berlins gader for at blive skudt ned, ikke? Altså, ja. Men der var også en masse skyldige, ikke? Og der er for eksempel Himmler, der stikker af i sin bil, ikke? Og til Slesvig og sådan noget, ikke? Jeg synes, det er en super avanceret film, og jeg synes, den siger så meget omkring det tredje rige, og jeg synes, det er nok en af de bedste. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor jeg ikke havde den højere, men det er nok, fordi der kommer en anden tysk krigsfilm, men jeg synes, det er en af de bedste krigsfilm, der er lavet. Også fordi det er en krigsfilm, men den er også, altså bare de der, nogle fantastiske scener. Mm. Ja.
Troels, vi er nået til din nummer 7. Nu skal jeg lige huske, at det er tung lige i munden. Ja. Jamen, det er... Det er en Ridley Scott-film. Ah, ja. Og det er Black Hawk Down. Det er den, jeg kun har set halvdelen af. Ja. Og det er fysisk, jeg har kun set halvdelen af billedet. Hvorfor det? Det var, fordi jeg så den i den nu kommende renoverede biograf Palads, hvor jeg sad... Bag søjlen! Bag søjlen. Dem, der er fra Aarhus, vil vide, at de gamle dage, der var bag søjlen en reel plads. Ja, og det er det altså også, var i Palads. Jamen, det var det, jeg mente. Ja, hvor jeg så Black Hawk Down. Ja. Den er fra 2001, og den handler om, hvad hedder det? Undskyld, jeg er nødt til at sige det her, ellers sidder jeg tænker på det. Jeg var engang i, det har ikke noget med noget at gøre. Jamen, jeg er klar. Jeg var engang i Palads, hvor jeg sad bag søjlen og så den der film med ham, der kører på den der plæneklipper. Hvad den hedder? Plæneklipper? Jamen, det er den gamle mand, der kører på plæneklipperne, David Lynch. Og for den... at besøge sin bror, hvad den hedder. Hvad den hedder? I ved godt, hvad det er for en. Lawnmower Man. Hvad siger du? Nej, ikke lov noget. Men i hvert fald, en af mine kammerater, det er en af de mest følelsesmæssige film. Og så midt under den mest stille periode i en palads, så tabte min kammerat den roulade, han havde taget med. Ind som snack til filmen. Så indenfor han kunne høre, lort, hvad skete der? Jeg tabte rouladen. Undskyld, men det var nemlig, fordi vi sad ved søjlen. Undskyld, jeg var nødt til at få det ud, ellers så... Jeg tabte rouladen bag søjlen i palads. Sorry Troels, Black Hawk Down. Okay, Black Hawk Down fra 2001 af Ridley Scott, som har Josh Harnett, Ewan McGregor, Eric Bana og mange flere med i med. Og det handler om 160 elitesoldater amerikanske, der bliver sendt ind i Somalia for at fange en warlord. Yeah. Og det går helt galt. Ham der hed, jeg ved ikke alders, han hed Ideed, det var en reel, den er jo baseret næsten 100% på en reel, rigtig begivenhed. Ja, og det er, altså, hvor galt det kan gå, og ja. Det er jo sådan helt, virkelig ender i en total shitstorm. Det går helt i Somalia. Galt, hvor det er Black Hawk Down. Ja. Og hvordan, hvor mange er det, der dør? Altså, dør en del af de der amerikanske soldater. Ja. Det, som jeg synes, der er interessant ved filmen, det er, at den handler selvfølgelig om en ulykke. Den er godt nok ikke, den er ikke meget den er sådan forholdsvis ligeglad med de tusindvis af somalier, der bliver plukket ned i løbet af den film. Mm. Det er en sindssygt god film, at sige, der bliver... Ja, der bliver... Det er sådan lidt ligesom en gammel cowboy-film. Så jamen, der røg lige 10 somalier, der røg lige 20 til, ikke? Altså, det er... men det sådan tror jeg da så, det var, men den er ikke... Ja, der er vel, Den er meget ensidig, det. Den er ensidig, det er ja, at sige, ja. Ja, og det var der i de rigtige hændelser, hvor der blev trukket lige amerikanske rundt i gaderne i de somaliske gader og sådan noget. Et lille kuriosum til den film, det er, at jeg tror, det er Ewan McGregors karakter, han skulle oprindeligt have haft en større rolle i filmen, fordi han var også en af ham, jeg tror, han hedder Aversman i virkeligheden, men han viste sig i virkeligheden, virkelighedens mand gik hen og blev anholdt for pædofili nogle år senere. Så derfor blev hans rolle tonet ned i filmen, for man kunne ikke gøre ham alt for helteagtig. Undskyld, det havde jeg. Ja, nej, men det giver god mening. Det er en sindssygt god krigsfilm. Mm. Og det var nemlig det, at det var, og jeg synes også, det er... Det er en, der vil jeg se flest gange. Der er få moderne krigsfilm, egentlig. Ja. Der er nogen, men... Er der ikke kommet flere i sådan noget Zero Dark Thirty og... Jo, der er nogen. Og det er blevet mere populært i hvert fald. Mm. Men jeg synes... men der er alligevel ikke så... Der Jarhead og Valley of Eli og... Free Kings. Men der er det nogen, men det er jo... Men jeg synes ikke, at det er fordi, at det er et væld. Det er ikke ligesom en verdenskrigsrim, hvor nej, du kan blive ved timevis. Nej, overhovedet ikke. Altså. Hmm? Så hvad med dig, Anders? Hvad er din nummer 7? Min nummer 7, den er lidt sjov, fordi at det er en film, jeg faktisk kun kan huske i billeder. Jeg har meget, meget svært ved at huske historien, og så begyndte jeg at læse lidt om den. Hvorfor egentlig? Det er fordi, der faktisk ikke er sådan synderlig meget historie i den her film. Det er så mere bang, bang, bang. Ja. Og det er, det er Terrence Malick's The Thin Red Line. Ja. Fordi den er fandme god. Det er en rigtig, rigtig god krigsfilm, synes jeg. Og en super forvirrende film også. Jamen det, og det er nok derfor, at den har nok også fået lidt kritik for, at den er forvirrende i dens historiefortælling. Den er bare så latterlig flot, ja. En film. Mm. Helt vildt flot. Og altså, den handler om, er det Ethan Hawke, der er med? Ja, ved du hvad, det er faktisk også sådan en, jeg kan faktisk ikke huske hovedpersonen, jeg kan kun huske, altså jeg kan huske scener fra den, ikke? Nej, det er Sean Penn, undskyld, og Nick Nolte, der er med. Ja. Er det Okinawa, den han foregår på? Det er, hvad hedder det, nu skal de være der. Guadalcanal. Okay, Guadalcanal. Ja.
Guadalcanal. Guadalcanal. Og det handler egentlig bare, altså det er alle rædslerne ved krig, man ser. Ja. Altså det er, hvordan de bliver sendt ud som den der patrulje, ja, og skal tage det her punkt. Ja. En meget vigtig punkt, jeg mener, ved sådan en airstrip, altså sådan, ja, en airfield. Hvorfor er det, jeg kan sige det på dansk? En luftbase. Lufthavn. En, ja, landingsbane. En landingsbane, ja. Tak. Nu har vi også været hele vejen rundt. En lufthavn. En Kastrup. Ja, det finder vi også vildt caster i den her. George Clooney, John Travolta, Jared Leto, Sean Woody Penn. Harrelson, ja, John C. Reilly, Adrian Brody, John Cusack. Ja. Den er... Udover selvfølgelig Sean Penn og Nick Nolte og Jimmy Caviezel. Og den behandler også ideen om at være en helt, ikke? Jo, altså, jo, jo, jo. Og der er en scene, hvor de stormer nogle japanske skyttegravebefæstninger på toppen af en bakke. Det er en af de mest brutale krigsscener, jeg har set, ikke? Ja. Og så går den direkte derfra til at være stille og rolig. Ja, den har meget langsomme skud, hvor man ser det helt, altså bare virkelig bare landskaber, hvordan de går og slider i det og så videre. Ikke? Det, jeg synes, det er en virkelig flot film. Der var mange, der forventede, at det var den nye Saving Private Ryan. Og så, det er det ikke. Og det er noget helt, det er noget helt andet. Ikke? Ja. Hmm. Ja. Men han, så er det din nummer 7? Ja. Det, jeg har faktisk valgt, vi er i Olivers, det var min Vietnamfilm. Hvad skulle jeg vælge som Vietnamfilm? De fleste vil nok sige Full Metal Jacket, men den men har det vil jeg ikke. Den er nemlig... Godt Platoon-vejen. Ja. Platoon er røvfed. Det er Platoon. Jeg kunne ikke finde ud af, hvilken Vietnamfilm skulle det være. Mm. Full Metal Jacket, skulle det være Deer Hunter, skulle det være Born the 4th of July, skulle det være Forrest Gump. Nej, men jeg valgte... Nej. Der er jo kun én. Hvad er det for en? Det er Good Morning Vietnam. Ja. Nej. Men jeg synes Platoon er fantastisk, som foregår i Vietnam og som viser de her forskellige, som behandler krigen også, men med sådan de forskellige måder at se sådan den der brutalitet og ligegyldighed og sådan noget, der er omkring livet i de her squads og sådan noget, ikke? Med Tom Berenger som en af de største røvhuller, virkelig modbydelige, ikke? Og så Willem Dafoe i den, og Charlie Sheen som hovedperson, jo. Jeg synes, det er fantastisk. Altså, for det første er det noget af det fedeste action, men det er også en af de bedste, synes jeg, Vietnam, sådan, som ikke foregår på hjemmefronten, men som foregår ude i the field, ikke? Også det der med, hvor den nye unge rekrut, hvem skal han vende sig imod? Så der er sådan en masse med loyalitet og ligegyldighed. Det der med, hvorfor de egentlig er der, det er sjovt, det er noget, filmen ikke rigtig behandler, og det er de en ligegyldig med. Fordi kampen handler ikke egentlig om kampen mod vietnameserne, det handler om kampen mod den anden holdning til krigen, som bliver repræsenteret af William Barringer, den der stand-up guy, eller den der sådan amerikanske, nu skal vi fandme ikke, og kæft trille retning, og William Dafoe er lad os ryge en fædre bare lige, ikke? Så der er de der Vietnam, det er sådan, kampen, der er ude i krigen, er en analogi til den kamp, der er i USA på det tidspunkt. Okay. Glimrende film. Ja. Og udover det, så er den super fed, altså super fed action også. Okay. Det er det. Troels, din nummer 6. Så er det min nummer 6. Ja. Det er en, nu, det tror jeg, det er den sådan. At nu musikken kommer? Nej, det er det ikke. Nå. Men det er den, der handler om den ældste krig, jeg har med. Okay. Okay. Sådan altså hunderne eller sådan noget. Nej, det er ikke. Det er Napoleons skrine. Ah. Og den er sat på noget vand. Ja. Og det er Master and Commander. Selvfølgelig er det da det. Det, altså, det er en fed film. Det er en fucking lang film. Det er det. Nej, den er tilpas længde. Ej, men det er Peter Weir's med film fra 2003, som har, hvad hedder det, Russell Crowe i hovedrollen. Mm. Og den handler om den her... Og du mangler der en. Paul Bettany. Ja, ham der råber i A Knight's Tale. Rigtigt. Stakkels Paul Bettany, var det han, var det, det han... også ham, der er Vision i Avengers. Så vil jeg hellere være ham, der råber i A Knight's Tale. Jeg tror, der er flere, der kender Vision. Stakkels Paul Bettany. Ja. Det er ham, der spiller ærkeengen Gabriel, er det ikke? Det er Legion. Jo, Legion, det har jeg lyst til at se igen. Noget helt andet. Ja. Det handler jo, den er sat under Napoleonskrigene, ja, og den handler om, hvad hedder det, Russell Crowe, der er kaptajn for det her skib, som er ude efter et fransk skib, og de jager hinanden i, hvad hedder det, Stillehavet. Ja. Og... Den er sgu... Fuck, det er en fed film. Det er en fucking vild film. Og det er sejt, det er på vand. Det er på vand, og det er med skibe. Det er med skibe, og det er, de er lavet af træ. Så hvis man kan lide Hornblower-serien, så kan man også godt lide den her. Hornblower-serien er fucking kedelig. Struls. Det er den. Jeg så den sammen med Action Morten, og vi tænkte, nu skulle vi virkelig se noget, og vi havde fået det af en, jeg havde fået den af en fælles historiker ven, som sagde, nu skal du se Hornblower.
Nej, det var en, der hedder Thomas Kvist. Ja. Nå, han er heller ikke til at stole på. Nej, det skal man heller ikke stole på. Men hvad hedder det? Og så jeg den der Hornblower, og fuck, hvor var den bare dydsyg. Det er en virkelig god serie. I skal ikke høre på Troels Overgaard. Den blev dydsyg, og den blev så langsom. Hvis man gerne vil se noget, en tv-serie med træskib, så skal man se Black Sails. Og lige Black Sails. Jeg vil lige slå et skridt for Master and Commander er baseret på historieserien af Patrick O'Brien, som bliver kaldt Aubrey Maturin, det er det de hedder. Oberyn og Maturin. Fantastisk, hvad hedder det, søkampserie. Så hvis man kan lide, hvis man tænker Master and Commander, det var ikke nok for mig, så er der skrevet 21 bind i den serie, der hedder Aubrey Maturin. Jeg læste dem her sidste år. De er fandme gode. Så det var bare lige det. Okay. Patrick O'Brien. Check. Yes. Hvad med dig? Nummer 6. Den bliver meget hurtigt overstået, fordi det er... Min søsters børn i sneen. Møder Hitler, jeg ved det ikke. Min søsters børn i sneen møder Hitler. Yes. That got dark fast. Det er sådan en syg udgave af, hvad er den der norske dødsnø. Fuck den der gerne. I try die. Nå, jeg vil prøve at lighten the mood. Min det nummer, det er Schindlers liste. Ja. Prøv du at lighten the mood? Der er ikke noget, der siger, nu skal vi hygge som en god holocaust. Nej, altså Troels, du har jo sagt meget af det. Ja. Og det er jo strengt taget den, der skal være musik fra. Ja, eller Der Undergang. Eller Der Undergang. Det er jo faktisk Der Undergang. Ja. Det er Der Undergang. Undskyld, den havde jeg faktisk helt glemt. Ja. Men du har sagt meget om Schindlers liste. Det var en film, jeg så meget sent. Lidt ligesom dig, Troels. 3 år, 4 år siden, jeg så den første gang. Og det er sådan en, man virkelig skal tage tilløb til. Så jeg kan godt forstå, hvis der er nogen derude, der ikke har fået set Schindlers liste. For det er ikke den, man lige tager og popper popcorn en lørdag aften. Der er aldrig nogen, der siger, nu skal vi godt nok slappe af, lad os se Schindlers liste. Ja, det kan jeg godt forstå, hvis man tager Dread eller et eller andet i stedet for. Ja, Dread. men nej, det er en fremragende film. Mm. Så Eko, det Troels har sagt. Schindlers liste, min sekser. Hans. Jeg hopper lidt op i niveau, forhåbentlig. Over mig selv. Det skulle også gerne blive bedre. Det er jo sådan lidt det der idé med top 10. Okay, der skyer jeg mig selv i røven med den der. Det er Stanley Kubrick-filmen, 1957, Path of Glory. Ah. Har I set den? Ja. Ej, Anders. Hvorfor har du det ansigtsudtryk på? Fordi, der er måske andre Kubrick-film, jeg havde valgt over den. Der er faktisk en hel del krigsfilm af Kubrick. Hvad er det? Lad os høre. Jamen, jeg vil hellere se Barry Lyndon, og jeg vil hellere se Full Metal Jacket. Men den er da fantastisk med ligegyldigheden ved krig, og det der med igen ideen om, at Van Helden handler om en retssag. Sort-hvid film med Kirk Douglas som en oberst, der skal forsvare nogen af sine taler. Er jeg ikke med i den? Nu gør du. Undskyld. jeg håber, han ikke taler ned i det, hans mikrofon. Ja. Hvilket er vigtigt. Kirk Douglas som en oberst i den franske hær, der skal forsvare nogle af sine soldater, der nægtede at angribe i et angreb på Vestfronten under 1. verdenskrig, og den følger så den her retssag, og kommer og udforsker ret meget de forskellige personer. Det er en antikrigsfilm. Faktisk var det først, den er fra 50'erne, og det var først 1975, at den blev vist i Frankrig. Og den var banned i mange lande på det, fordi den var så antikrig, og den viste, der var stadigvæk mange levende veteraner, den viste 1. verdenskrig et meget negativt lys, ikke? Ja. Hvilket i dag ikke er så mærkeligt. Men på et tidspunkt, hvor der mange levende veteraner, var måske lidt svært. Jeg synes, det er en glimrende film. Kæft, det er en god film. Ja. Jeg synes, den er bedre end Full Metal Jacket. Og jeg synes, den er bedre, fordi den siger noget om krig generelt, i stedet for kun noget om Vietnam. Jeg synes, den er fantastisk omkring det her med at være en helt. Og hvorfor krig, ikke? Mm. Og futiliteten, ligegyldigheden i det. Men det er også, der er få 1. verdenskrigsfilm. Det er der så også. Og er der nogle koreafilm? Det er der selvfølgelig. Det er der, men mest fra... Ja, der er, jeg tror, at Hamburger Hill, eller er det Vietnam? Nå, men der er i hvert fald... De koreafilm, der er lavet, er nok mest af koreanerne. Ikke? Altså, jeg kan faktisk ikke huske, om Hamburger Hill er fra Vietnam, men det er den sgu nok. No. Så Anders, det blev... You'll be wrong. Pass of Glory. Jeg siger bare, se Barry Lyndon. Barry Lyndon er også en rigtig god bedste film. Bedste Kubrick-film. Og Hamburger Hill er Vietnam, undskyld. Barry Lyndon er faktisk rigtig god. Det kunne det også have været. Men jeg synes, den her er mere sådan en krigsfilm. Ja. Nå, skal vi til vores top 5? Nu begynder det at blive seriøst. Nu er det ikke for sjov mere. Og så skal vi have et lydklip igen. Hans fik ret i sidste gang. Troels, er der en fælles top 5 til 1 på vores af musik, vi kan tage? Ja, det selvfølgelig er der det, fordi at, hvis I ikke har en af de film, jeg er på, så vi then you be fucking stupid. Godt.
Jamen, der kommer et stykke musik her. Så er det min tur, eller hvad? Ja, fordi du har jo... Skal vi næle den her i den første, så vi har alle sammen den samme på femmeren? Det er der en mulighed det, for. Det tror jeg ikke kommer til at ske. Nå. Fordi den Vietnamfilm, og han så sagt, at han havde én Vietnamfilm på sin liste. Men Hans, han plejer at lyve. Ja, det er sandt. Man skal aldrig stole. Det er selvfølgelig rigtigt. Så, hvad er din nummer fem, Troels? Min nummer fem, det er The Deer Hunter. Det er altså også en god film. Ja. Det er og det er endnu en film, jeg så i min, hvad hedder det, i min lektie. Sidste år, da, ja. Da jeg havde min store, nu skal Troels uddannes, der var Deer Hunter en af dem. Og det er jo en ret vild film, det må man sige. Med Robert De Niro. Robert De Niro i hovedrollen, og med Christopher Walken. Der spiller russisk roulette. Ja, og Meryl Streep. Må jeg tillade, er Meryl Streep med? Ja. Wow, det er lang tid, jeg har set den. Ja. Må jeg tillade mig at sige, Digimau. Referencen er det. Vietnameserne siger til Christopher Walken, mens han bliver tvunget til at spille russisk roulette. Ja. Og det handler jo om, hvad hedder det, den her gruppe unge mænd, som arbejder på det her stålværk. Ja, sådan noget. Sådan noget i den stil. Som tager til Vietnam sammen. Og hvordan de ligesom bliver udsat for den her, bliver fanget og udsat for det her forfærdelige russisk roulette. Tortur og alt muligt, ja. Og hvordan de så slipper væk. Og det der med at komme tilbage til samfundet igen. Og hvordan det er enormt svært at passe sig ind. Og ligesom at vende tilbage til civilisationen efter at have oplevet det, de har oplevet. Og det fungerer jo vanvittigt godt, og Christopher Walken er for sej. Ja. Altså, det... Ja, det er han. Altså, kæft for han vild. Jamen, det er en fantastisk rolle. Og det er Robert De Niro også, altså... Som ung, der var han ret hardcore. Ja, nu er han hyggeonkel i stedet. Ja, det er han godt nok. Det var en lidt slags anden... Der er langt fra det der hunter til det intern. Der er meget, meget langt. Sandere ting har aldrig været sagt. Det er en super fed film fra 1978 af Michael Cimino. Ja. Så, men ja, Anders. Hvad? Min nummer fem. Kom så. Er det, har du den også? Det er det der hunter. Yes! Han snudte nødt til at indlægge den liste. Så jeg vil faktisk ikke sige ret meget af den. Den ja. Til det der hunter. Se den. Mega fed. Ja. Min er fra 1993. Det er det hunter ikke. Den er instrueret af Josef Vilsmeier. Åh, gud, er det sådan en eller anden fjollet? Stalingrad. Ah. Ah, okay. Har du altid Jeg ved godt, hvad Stalingrad er. Altså slaget, er det, du kender slaget. Fortæl, hvad er Stalingrad? Kom nu. Og det er en by. Det er rigtigt. Okay, ja. Og det, jeg vil lige sige, der er ikke tale om den film fra 2013, russisk film, der hedder Stalingrad, som er mere et udstyrsstykke. Så hvis man skal se lidt sovjetisk propaganda, selvom jeg ved godt, den er lavet i dag, men hvis man skal se lidt et knap så ambivalent om, hvem der er under, hvem der er gode, så skal man se... Men der har talt om den tyske film, som jeg synes er fantastisk. Mm. Det er også igen en af de mest deprimerende film. Og jeg synes egentlig, den er over mig i der undergang, for mig over der undergang. Den er, handler om det tyske nederlag ved Stalingrad, følger en gruppe soldater, mens de langsomt bliver lukket inde i... den begynder, mens de holder ferie i Italien, og så bliver de sendt op ved Krim, og senere så bliver de sendt til Stalingrad her i det forfærdelige Armageddon, det er blevet til på det her tidspunkt, er ruiner, død og ødelæggelse, ikke? Og langsomt bliver fælden lukket, så de er omringet af russerne, ikke? Og den handler om, hvordan alting degenererer, ikke? Altså kontrollen over soldaterne, den individuelle moral, forholdet til russerne, og det der med, hvordan krigen går fra at blive et større hele til bare at være den enkelte mands krig. Det er egentlig forfærdeligt. Altså, du kan jo ikke lave en glad film om Stalingrad. Du kan ikke engang lave en mellemfilm om Stalingrad. Men du kan lave en super deprimerende, fantastisk film om Stalingrad. Mm. Og det er den her. Det er også en god, ren combat movie. Men det er ikke så meget det, den handler om, vel? Den kunne jeg godt finde på at se. Den er så god. Altså,
Den er noteret, Hans. Ja, mm-hmm. Når jeg tænker på, hvis jeg sidder og læser om stedet, hvis jeg ikke læser om krigen på Østfronten, så tænker jeg på billeder, jeg har set i den her film. Ja. Mm-hmm. Der er nogle virkelige, der er blandt andet en scene, hvor tyskerne overgiver sig. Altså, den handler den jo ikke nødvendigvis om, men hvordan de kommer ud af kælderne. Og det der med, altså, den er fantastisk. Se den. Stalingrad fra 93. Fra 93. 93, undskyld. Ja. Yes. Cool. Fedt. Din nummer 4. 4, ja. Vi er nærmere os toppen. Det er... Nu skal det være godt, Troels, fordi vi er creme eller creme. Det er vi. Det er fra... Det skal være den samme, som jeg har jo. Vi skal alle ramme en. Nu må vi se, om det er rigtigt, fordi det er en fra 2008. Ja. Okay. Okay. 2008. Og hvad hedder det? Den første kvindelige instruktør, der vandt en Oscar. No. Det er selvfølgelig The Hurt Locker. Af Kathleen Bigelow. Med Bigelow, ja. Undskyld, nu skal I lukke ørerne igen. Hans, må jeg minde om, vi har en lydpodcast. Pointen er, at lytterne skal nyde det. Der var lige en til øregangene der. Nå, det er Hurt Locker. Det er den med bomberne. Det er den med bomberne, og det handler jo om, hvad hedder det, ja, sådan, instrueret af Catherine Bigelow og, hvad hedder det, Jeremy Renner i hovedrollen, som den her soldat, eller den her, hvad hedder man, når man er det, som I er bomber? En minør. Undskyld, hvad den hedder, Bertha, eller hvad den hedder, den der... Nej, den der Rulmarie. Rulmarie! Ja. Og det er sat i... Jeg tænkte på en kramspektrum-sketch, lige meget. Det er mig, der er bombemanden. Ej, undskyld. Wow. Undskyld, jeg ved ikke, det... Ja. Ja. Men den er sat under Irak-krigen, og man følger den her sergeant, den her minør, hvordan han prøver at... det som er alle de her bomber, men også hvordan han kommer tilbage, det her forhold med at hele tiden... komme tilbage til civilisationen efter at være der i de her total højspændte, hvor man kan se sådan adrenalin pumper, fordi at han står over bunken, der kan slå ham ihjel hvert øjeblik. Det er ikke en glad film. Nej, det er det ikke. Men den er... Fuck, den er god. Den er virkelig, virkelig god, og virkelig viste Jeremy Renners potentiale. Virkelig. Han total skød igennem der, og blev den stjerne, han er i dag. Det er fandme en god film. Ja. Og det er, jeg synes, det er en film, der virkelig fortalte noget om Irak-krigen. Og det var egentlig, det var ret godt. Der er kommet andre, men jeg synes, det var en af dem, der virkelig sådan fortalte om... Som sagde noget om krigen, ja. Ja, og sagde om noget, som var også egentlig reelt lige nu. Og bedre end American Sniper. Meget bedre end American Sniper, synes jeg. Altså, sagde noget meget mere reelt. Og, ja. Så, men ja, det var min nummer 4. Nå, Anders... Nu, hvor er din også fra 2008? Kom. Nej, det er den ikke. Den er 70'er film, hvis jeg ikke husker helt forkert. Og vi skal ud og dykke. Nej, det er det ikke. Det er en 80'er film. 81. Jeg ved godt, hvad det er. Nu er jeg også godt, hvad. Hvad er det så? Det er Das Boot. Det er Wolfgang Petersens Das Boot. Og den vej, jeg har taget så lang tid, skal det være. Stalingrad skal det være Das Boot. Das Boot er... Jeg elsker Das Boot. Ja. Det er en tysk film. Så du elsker Stalingrad, jeg vil bare lige sige. Okay. Ja, Das Boot er Wolfgang Petersen. Ja. Og der er bare musikken, altså der er sådan noget helt tryggende ved den her film. Og der er selvfølgelig noget tryggende i og med, at de er i en ubåd, og det hele foregår i den her tyske ubåd, i den her Battle of Atlantic. Og det handler bare om, hvordan de er på den her fuldstændig umulige mission, og hvordan det er at leve og arbejde på sådan en ubåd. Og det er... Det er en forfærdelig film. Forfærdelig film, ja. På alle de gode måder. Ja. Fordi at den er ubehagelig, tryggende, og så virker den også meget. Jeg har været på ubåden i Aalborg. I Aalborg. I Aalborg. 9000, ja. Fedt brødørt. Nej, lige meget. Og det der med livet på sådan en ubåd. Ja. Nu har jeg været inde i et par stykker, hvor man kan se dem. Ja. Jeg forstår ikke, hvordan man kunne have... Fordi, det må altså være en helt forfærdelig oplevelse. Mens nogen prøver at slå dig ihjel. Ja, og så dermed, du kan ikke gå ud. Det er jo ikke ligesom en kampvogn, hvor man er inde i et meget lille rum, men du kan bare gå ud. Hvis du heldig kan nå at hoppe ud, inden præcis. Men hvis du ikke her. I ubåden, der er du altså bare på screwed. Der er en scene i Gibraltar, hvor de ligger i ubåden på bunden, mens der bliver kastet dybde bomber på dem. Ja. Det er simpelthen en af de mest trykkende scener, der findes. Ja. Og så er der en scene, det er jo ikke nogen spoiler, men hvor de torpederer et fjendtligt fragtskib, hvor man ser folk brændende, der hopper ud fra, hvor man kan se, jamen det er ikke helte, altså nej.
Ej, hvor god. Det er en fed film. Så ja, det var min nummer 4. Ja, men det er også en miniserie, er det ikke? Jo, den, det er det jo, og han, det var vist også af Wolfgang Petersen. Det er også Wolfgang Petersen. Ja. Jeg har aldrig set miniserien, faktisk. Det er den samme, bare med flere scener. Nå, okay. Ja, er det egentlig ikke det er bare en film, omklipning af den samme film? Det er en omklipning af, nå, okay, af filmen, bare med flere scener. Den har jeg så ikke set. Ja. Den er også 3 timer. Den er også noget længere. Mm. Hans. Din nummer 4. Ja. Jeg synes, du tøver. Jamen, jeg overvejer at lave lidt grin med Troels, men jeg, nu glemte jeg det. Det er Glory fra 1989. Gud. Hans. Glory, der handler om det 54's, regiment nummer 54, Massachusetts, fra Boston. Det første regiment i USA under borgerkrigen, der havde sorte soldater. Og glimrende, sindssygt god film med, hvad hedder Matthew Broderick, som Oberst Shaw. Jamen, jeg synes ikke, at... For stat. Jamen, jeg synes, I er også langt væk fra den. Okay, det... Ja. Det er Hans, der prøver igen at tale væk fra mikrofonen. Jeg håber, I kan høre mig. Ja. Nå. Som spiller Oberst Shaw, obersten, den individuelle officer for det her sorte regiment. Mm. Det er også med Denzel Washington, en ung Denzel Washington og Morgan Freeman. Og sjovt nok også Cary Elwes, der gør det rigtig godt. Den handler om... Den handler ikke en skid om sydstaterne. Den handler om de interne kampe, der er i Nordens hær for at acceptere sorte soldater. Og den er rigtig god, den er fra 89, men den har faktisk noget af det der med, jamen, det er bare ikke sort og hvidt. Altså, der var ikke den her fuldstændig accept af sorte soldater. Nej. Og jeg synes, den er rigtig god, og der er nogle, apropos, der er rent combat scener til sidst angrebet på Fort Wagner ved Charleston, er en super fed afslutning på filmen. Og det er endnu en deprimerende film, men det er også en meget positiv film, synes jeg. Jeg kan virkelig godt lide den, og det er egentlig... Helt klart, synes jeg, i min verden hører den til på en de listen over bedste borgerkrigsfilm, og selvfølgelig også her for mig, bedste krigsfilm. Jeg synes, det er en... Godt, jeg tror, synes, den var kedelig. Hvis man lidt er interesseret i borgerkrigen, så er den værd at se. Er det din højst rangerede borgerkrigsfilm? Ja. Okay. Jeg var lidt tvivl om, jeg skulle tage 2 med, men det var jeg nødt til. Også fordi jeg ved, hvor mange gange jeg har set den. Og det er meget egoistisk. Det er også, hvor mange gange jeg har set den, og hvad den sådan betydet for mig. Mm. Jamen, det er okay så. Ja. Glory. Ja. Glory. Nå, nu bliver det alvorligt, fordi vi skal i vores top 3. Ja. Og Troels. Ja. Din tredje bedste krigsfilm. Den tredje bedste krigsfilm. Det er The Great Escape. Den er også på min 11. 12. plads. Det er ja, okay, men det ja, den er ikke med, men jeg forstår det da. Og det handler jo om de allierede, der er fanget i et tysk sådan militær fængsel. Hvor at under 2. verdenskrig og så prøver de at slippe væk hele tiden. Det er jo soldatens lod. Man skal jo hele tiden prøve at ligesom at slippe væk, og det handler egentlig om, hvordan de prøver at hele tiden at flygte fra den her deres fængsel. Ja. Er det Kolditz, der er deres fængsel, er det ikke det den hedder? Det kan jeg sgu. Det er også lige meget. Og det er med, hvad hedder han, Steve McQueen, som ja. The Cooler Hills King, eller The Cooler King. The Cooler King. Ja. Det er super fedt. Det. Og Richard Attenborough er også med, og James Garner. Og det handler jo James Garner? Ja. Ja, okay. Jeg hørte bare, ja, selvfølgelig. Ja, James Garner. James Garner. Og den har jeg set det nogle gange. Men Troels, den er jeg fandme glad for. Det er fandme en fed film. Og det er også lige bare Steve McQueen er for fucking sej. Se Ørneborg. Altså, fuck Ørneborg. Du har ikke set den. Se The Great Escape. Jeg har set The Great Escape. Jeg vil hellere se Ørneborg. Ej, jeg synes det er en vanvittig sej film. Ja. At den er jo også lidt i den fjollede inden stadigvæk. Altså, det er det. Det er Ørneborg også. Det er krig som underholdning. Ja, det er krig som underholdning. Hashtag no regrets. Sige, ja. Ja. Men det kan kun anbefale, man siger. Ja. Altså, det er nemlig en krigsfilm, man godt kan sætte på en lørdag aften. Det er det nemlig. Det er det. Det kan man ikke med Schindlers List. Nej, eller... Ja. Eller det kan man godt, men så skal man i hvert fald gå ind til det med åbne øjne. Det kan man måske med min næste film, men kun hvis man har lyst til at blive pint lidt. Men nu er det mig først. Ja, hvad er din nummer 3, Anders? Boo. Min nummer 3, jeg spurgte jo lidt ind til, om det var jeres Schindlers List, det ville være jeres højst rangerede Spielberg-film. Kommer den nu? Den kommer den nu? Den dødssyge film.
den der film, der kun er interessant i første 20 minutter, og derefter bare en lang, lang god tur. Ja, for, og så, mens vi sidder og slikker det amerikanske flag. Ja. Hvad er det for en film, vi snakker om? Saving Private Ryan. Saving Ryan's Private. Ja, jeg hader Saving Private Ryan. Super. Det var godt. Så, jamen, så må du gerne sige. Det er Solens Rige. Ja. Yeah. Eller Empire of the Sun. Ja, yeah, okay, den er okay, så fucking okay. Det er okay. Og det er jo med en meget, meget ung Christian Bale, ja, i hovedrollen. Gud, det er det. Det har jeg aldrig nogensinde tænkt på. Nå. Okay. Aldrig nogensinde tænkt. Nå. Okay, fedt. Men vidste du ikke, det var... Ja, det kan godt være. Jeg har aldrig tænkt på det. Han har virkelig... Men... I'm Batman. Skulle man kunne undre sig over, at han havde sådan en fistel stemme. Det havde han dengang. Han var meget... Det har jeg aldrig. Han var en lille korsang. Jamen, jeg har aldrig. Det har jeg ikke. Ja. Nå, men det er også en anden verdenskrigsfilm, der handler om en ung lille dreng, spillet af Christian Bale. Jim, tror jeg, han hedder. Ja. Som hvis er en sådan rig, velhavende familie fra England. Der bor i Singapore. Er det ikke Shanghai? Han mener også, det er Singapore. Nå. Fordi det er ligegyldigt. En asiatisk by. Det er ikke ligegyldigt, fordi det er en provins, eller det er i hvert fald, der bliver overløbet. Jeg tager ved med, altså undskyld, nu er det bare mig, der er panditten. Jeg tager ved med, at det er Shanghai. Så havde jeg ret? Jeg trækker alt tilbage. Det er fair nok. Jeg vandt lige noget krist noget med Hans. Ja. Nå, det kan jeg historie. Jeg skammer mig pænt meget lige nu. Er du tabt til den historieløse nisse, der sidder imellem os? Ja. Fordi selvfølgelig er det ikke Singapore. Det er jo i Kina med Shanghai. Boo! Ja, ja. Bare træde på hans, mens han ligger ned. Det er fint. Det er fint. Det ser jeg, det er, ikke, hvad man bare gør. Det er den historie af Steven Spielberg, som sagt, fra 87 med John Malkovich. Og ja, det handler om, hvordan at han... kommer væk fra sine forældre, ja. Faktisk forældre, eller nej, ikke forældre, det er næsten spoiler, og hvordan han så ligesom skal klare sig selv, den unge dreng. Det er en fantastisk, det er en god film. Det er jo lidt en coming of age film. Ja, på mærkeligt nok. Vidste de, at Ben Stiller er med i den? Nej, han må også være ung. Kutu, putu! Jeg undrer mig lige, det var bare fordi, jeg kiggede lige ned sådan i IMDb, så se, hvad er det for nogle skuespillere på, og så kan jeg bare se Ben Stiller nede i sådan et land. Hvor er det mærkeligt? Langt nede. Han spiller Dainty. Hvem fanden Dainty? Det kan jeg ikke huske. Men hvis det er en film, man ikke har fået set, eller hvis det ikke sådan en af de mere sådan set i krigsfilm, i hvert fald til hvad jeg synes, hvor god den er, så synes jeg, man skal se Solens Rige eller Empire of the Sun. Ja, der er nogle scener til sidst med en japansk dreng. Som han møder til sidst i filmen, ja. Jeg synes, det er kæft, det er en god film. Ja. Meget følelsesmæssigt også. Ja. Nå, Hans. Din nummer 3. Okay, hvad er det mest let sebare, du har på din liste? Det er fra 2006. Det er, jeg har... Den er interessant, fordi normalt vil jeg ikke bryde mig om det. Det er en amerikansk film, filmet på japansk. Okay. Og hvad er det så? Let as a Vujima. Yes. Og, mind mig lige om det, der blev så også lavet Flags Over Fathers. Der blev lavet Flags Over Fathers, det handler om samme slag. Flags Over Fathers handler om de soldater, der var med til at hejse flaget på toppen af det her bjerg, Suribachi på Iwo Jima, og de blev så alle sammen helte, og så handler den om, hvordan de blev behandlet, da de kom hjem, og deres forskellige historier, ikke? Som ikke er udelt positiv overhovedet. Nogen havde nogle altså, tragiske skæbner. Det er så fra den ene side. Den anden, den foregår fra den japanske side. Den følger, lederen af generalen, der stod for de japanske styrker på den lille ø i Iwo Jima, der hedder Kuribayashi, og han er spillet af min yndlings japanske skuespiller, der hedder Ken Watanabe, som også har været med i, nu kan jeg lige vise her, der, Anders, der. Nå, ham, yes. Ja, han har været med i rigtig meget. Jeg er ked af, at han var med i Godzilla i begyndelsen, men det har han så været med, men han har også været med i, jamen Batman Begins. Han er med i den nye Transformers. Det er ked af. Så det han er med i af vestlige film er noget værre lort, må jeg nok sige. Han er med i Batman, det er rigtigt. Han er med i The Last Samurai som lederen af... af de her samurai-krigere. Jeg synes, det er samurai. Åh, ja, den sidste... Er det ikke Dans med Samurai'er? Hvis vi kommer ind på... Tom Cruise, eller hvad? Hvis vi kommer ind på dårlige film, så skal vi nok komme ind på den igen. jeg har den bedst som honorable.
Den tager vi lige bagefter. Den handler om, den følger generalen og lederen af japanske styrker og en almindelig soldat. Og så handler den egentlig om, om nederlaget. Det handler om nederlaget på Iwo Jima, og den er så sej, den film. Det er non-stop krig, og den er også super deprimerende, ikke? Og så den viser japanerne som helt almindelige mennesker, og de blev ikke, de er ikke blevet demoniseret, som de blev i alle film fra 50'erne og 60'erne, og nok også op i 70'erne. Kæft, det er en god film. Og viser det her langsomt. Også det der med, at man kæmper for sit land, man kæmper for sit fædreland, og alligevel, hvad er det, man laver på den? Hvorfor er det, man skal dø på den her lille røv? Syge ø, som både japanerne synes er fuldstændig ligegyldig, og også amerikanerne synes er ligegyldig, ikke? Er det den, der er Clint Eastwood instrueret? Ja. Okay. Instrueret og produceret af Clint Eastwood. Yes. Den er baseret på en, undskyld. Altså er ramt af lidt allergi. Det må man sige. Den er baseret på en glimrende bog, som er brevene, han sendte hjem. Generalen Kuribayashi. Jeg går ud fra, de fleste har set den. Hvis I ikke har set Letters from Iwo Jima, den er rigtig god, og jeg synes, den er noget bedre end Flags of Fathers. Mm. Men de er sjove at se sammen. Og så er det der med, at den foregår, der er ren japansk film. Check. Med japanske skuespillere. Så der er ikke noget white savior som syndrom, som vi kommer ind på i The Last Samurai. The white savior. Skal du mene, at det er Great Wall? Apropos. Ja, der er både white savior, men jeg tror mere, jeg vil kalde den film, hvordan tjener vi penge både i USA og Kina syndrom. Troels. Den tjener ikke så mange penge i USA, lad mig sige på den måde. Jeg tror bare, hvordan tjener vi mange penge i Kina. Kina. Ja. Troels. Er nummer to, vi er i gang med? Din nummer to. Min nummer to, det er en dansk film. Kommer den så? Det er Undersøndt. Ja. Kæft, jeg er stolt af dig. Jeg har været enormt glad for den her film, og det er, så kan jeg også blive glad. De har åbnet mine øjne for, at der også er værdi i Danmark. Det er fandme godt, Troels. Jeg synes også, det er rigtig god altså, film. Han hylder dig hver gang, vi skal anmelde en dansk film alligevel. Jamen det gør jeg, men det er også fordi, jeg ved, at der er kun én god film af dansk film om året. Men så kan du ikke brugte dig i 2017, fordi alle Dræberne for Nibe kunne have været den. Ja, det vidste vi jo udmærket godt, at Dræberne for Nibe ikke. Nej, I skal ikke minde mig om den film. Dræberne for Nibe var noget fucking lort. Apropos det her, det var en krigsforbrydelse. Jamen det, ej, det, jeg synes, der er sagt en del gode ting om Undersøndt allerede. Jeg kan kun kvække det samme og sige, det er en, det er en klasse film, der handler om et... jeg synes, det er godt, at der den her, det bliver behandlet på den her måde. Ja. Og ligesom italesætter nogle ting omkring det at være Danmark under krigen, som jeg egentlig synes er interessant. Ja. Og vi skal ikke, vi må godt sige, fortælle os den dårlige side. Ja. Fordi det er den eneste måde, man lærer det. Det er hvis man hele tiden pakker den. Det er fandme, ja. Så, det er men ja. Gode ord. Nå, hvad er din nummer to, Anders? Den har været nævnt. Hvad er det? Det er verdens bedste Blu-ray. Så hvis man har fået et nyt hi-fi setup, så smækker man den her film på. Det er Master and Commander. Verdens bedste Blu-ray. til verdens ende, som den hedder på dansk. Ja. Jeg elsker den her film. Jeg kan se den igen og igen og igen, ja. Selvom den er meget lang. Ja, den, der er bare... Mm. Så fine ting, det her med Mano-Emano-kampen, og det her, den her med Russell Crowe, fuldstændig draget efter at nakke ham her, den franske kaptajn. Og så den anden side af det med Paul Bettany's karakter, som bare vil ud og være opdagelse. Og gå på Galapagosøerne og sådan noget. Præcis. Og meget ligeglad med alt det her krig. Og, og finde nye arter og den slags ting. Han har en helt anden agenda, og det er bare et eller andet smukt over det. Ja. Mm. Og så musikken og billederne og billedsiden er bare eminente. Ja. Ja, du har sagt det mest troligt, men det er min nummer to. Master and Commander. Se den. Jeg forstår godt, den er med. Ja. Mm. Nå, din nummer to. Den er fra 1902. Den er, undskyld, er fra 2006. Den er instrueret af Ken Loach med Cillian Murphy i hovedrollen. Nå. Det er The Wind That Shakes the Barley. Ja. Jeg er så glad for Cillian Murphy. Den er... den er så fucking god. Den handler om den irske borgerkrig og den irske uafhængighedskrig. Hvis man kan kalde det, at det er jo det, det bliver kaldt, fra 1919 til 21 og den efterfølgende borgerkrig mellem IRA og det, der hedder Treaty-folk. Når den handler om både to brødre og en vennegruppe, som kæmper sammen. Det her, det er en af de film, der behandler et irsk nationaltrauma, hvor man i Irland ofte fokuserer på krigen mod englænderne, og så man blev et land.
Og så prøver man lidt nogle gange at, i hvert fald har man lidt svært med borgerkrigen, hvor det var, at det første, man gør bagefter, det er, at man laver en borgerkrig omkring den her afstemning, der gør, at den såkaldte treaty med englænderne, at Nordirland bliver i Storbritannien. Ja. Og lige lidt irsk historie, og forskellen er jo selvfølgelig så, at dem, der var imod det, det var IRA. Og før hed alle IRA, altså Irish Republican Army, men så var det, så skiltes de, og så var det det, der hed Treaty Forces og IRA, og hvor IRA kæmpede imod det, og de tabte så. Og så, altså, det er ikke de IRA, vi kender i dag, eller som eksisterede fra 50'erne, 70'erne, 80'erne, det er nogle andre, ikke? Men det er en lang historie, en irsk historie. Men glimrende en, der viser i et lille bitte område, i et lille bitte by, nogle venner, hvordan venskaber og sådan noget, hvordan dem, der var din ven i går, og din medsoldat, ikke? Hvordan de lige pludselig skyder hinanden. Der er en henrettelsescene, hvor Cillian Murphy, som leder af en af de her Treaty Forces, skyder en af sine bedste venner og lader ham henrette, ikke? Mm. Fordi det er den eneste måde at få det her land på. Kæft, det er en god film. Jeg har set den rigtig mange gange, og nu elsker jeg også irsk historie, men fuck, det er en god. Den kommer ind på så mange ting, og jeg synes den er forholdsvis let at forstå, ikke? Har I set den? Jeg har set den. Hvad synes du? Jamen, jeg kan meget, for at være helt ærlig, jeg er faktisk træt af, at jeg har glemt den. Jeg havde faktisk glemt den til den her ja. Det er lidt synd, fordi at jeg er fuldstændig enig. Ja. Fantastisk film. Det er både en god film, det er ikke sådan en, hvor man tænker, åh nej, nu skal man lære en historie. Nej, det kommer, det er overhovedet ikke det. Det er en virkelig god film. Ja, hvad er det nu, den der irske film? Hvad er han hedder? Det er en meget kendt irske film, der handler om noget med... Det kommer tilbage til mig. Nej, hvad? Sig noget mere. Nej, ikke commitment. Sig noget mere. Hvad handler den om? Jeg så den på skolebænken. Handler den om ham, der også er en kvinde? skal vi sidde og glemme det os frem til? Det handler ikke om, at den crossdresser en. Nej, det er ikke nogen crossdresser. Nej, men det er fordi, der er noget bombe noget med terror i London i 60'erne. Jo, hvad handler den om, Anders? Nu bliver jeg sur. Jamen, hvad hedder ham, den store frihedskæmper og Philip Wooden i Irland? Michael Collins. Tak. Det var det. Super. Wow, brugte vi lige et minut på at prøve at gætte noget irsk, som Anders havde glemt. Ja, det gjorde vi. Det gjorde vi. Troels, din nummer et. Og som altid skal vi lige have noget musik. Ja. Så Hans og jeg, vi kan gætte det, uden at have hørt musikken. Jeg vil gerne lige sige, hvis du prøver at finde et nummer, som er den samme film. Altså. Hvad? Altså. Nej, det er ikke det. Nej, Anders. Hans, du skal bare lytte. Du skal gætte. Vi prøver igen. Vi spiller et musikstykke nu for lytterne. Ja. De kan så gætte med i deres bil, i stuerne, om hvad det er for en film. Når de er ude at løbe. Mens de er ude at løbe, sidder på tønden. Så det musikstykke, det kommer her. I must call your attention, Colonel Saito, to Article 27 of the Geneva Convention. Belligerents may employ as workmen prisoners of war who are physically fit other than officers... Same major book. And by all means. You read English, I take it. Do you read Japanese? I'm sorry, no. But if it's a matter of precise translation, I'm sure that can be arranged. You see, the code specifically states that the... Yeah. Hej, bud. Ja, det her, det er en af de specials, hvor jeg da bare kan være... Jeg aner det ikke. Ja, det okay, kan være det er en anden verdenskrigsfilm. Saving Private. Nej. Følgelig ikke simpelthen. Saving Private. Nej. En anden verdenskrigsfilm. Fury. Nej, det. Alec Guinness med. Broen over floden Kvaj. Ja da. Ja. Ja. Det er også en god film. Hæftig en god film. Ja. Det er nemlig en vanvittig film. Jeg var så tæt på den med. Hvad hedder det? Hvor William Holden også med. Og den lavet af David Lean. Og den er fra 1957. Jeg var inde og se den med Action Morten i biografen. Det var, den havde sådan en special fremvisning i Cinemax for 5-6 år siden. Ja. Med de, med hvad hedder det, reklamerne fra den. Nej, det er sjovt. Så det var en ret fed oplevelse at være inde og se den. Ja. Så det var en, det hjalp helt vildt meget også, fordi det var så meget fedt. Og den handler om de her, hvad hedder det, de britiske soldater. Der var der også nogle amerikanske. Ja, i hvert fald hovedsageligt britiske. Der er måske nogen amerikanske i begyndelsen, den her fangelejr, men ellers er det jo britterne. Der er fanget en japansk fangelejr,
Og så, hvad hedder det, blev de sat til at lave en noget, hvad hedder det, ja, arbejde. Og det må man jo egentlig ikke bruge dem til. Nej. Det er imod Genève-konventionen, at, hvad hedder det, at sætte soldater til at lave så arbejde. Men det tvinges de til, og det gør de i sådan et andet samarbejde mellem alle Guinness, der ja. Ligesom accepterer, okay, vi laver det her arbejde for ligesom at have noget at give os til. Ja. Og den slutter ret tragisk. Og alle Guinness går meget op i sit arbejde. Han er en korrekt officer. Ja, så, men ja, så det er min nummer et. Se. Det er et godt bud. Ja. Så, men... Skal vi høre et musikstykke fra min? Ja, skal vi ikke. Godt. Jamen her kommer et musikstykke fra min nummer et. Through my arson prison. What were you doing in Germany, huh? Excuse me, says I, but it was Comrade Stalin who sent me there. Don't bring our glorious leader into your treachery. Confess, spy bastard, confess. And bang! Bang, bang, bang! Well, there wasn't a sickle, but there was a hammer. Yes. Det var et lydklip fra min nummer et, og Troels og Hans. Kan I gætte, hvad min nummer et krigsfilm er? Nej. Nej, ja, vent lige. Nej. Giv os et eller andet. Byen har været nævnt. Er det Stalingrad? Nej, den havde du ikke set. Nej, jeg har ikke set Stalingrad. Men det er korrekt, det handler. Det er Stalingrad. Nå, det er den der med, hvad hedder det, Jude Law. Nej, nej, det er ikke Jude Law, det er Ralph. Det er Jude Law. Er det Jude Law? Ja. Nå, det er den der, hvor han er snigskytte, og så kæmper han... Enemy at the Gates. Enemy at the Gates. Er den ikke sådan lidt pude? Jeg elsker Enemy at the Gates. Er den ikke bare lidt lang og kedelig? Jeg så den i går aftes, klokken var 11:30 om aftenen, og jeg tænkte... Ja, var du ude at danse moderne, Anders? Hva? Var du ikke ude at danse moderne? Det er jo lørdag aften. ikke når du bor i Gram. Altså, jeg var klædt ud som en guldfugl i går, og var ude at danse moderne. Anders, han så... Undskyld, det var unfair. Der kastede jeg dig under bussen. Nej, vi kaster gerne Anders under bussen. Hey. Jeg skulle jo lige bekræfte, jeg kunne ikke lige have min etter på, uden lige at se den igen, for tusinde gange. Der var noget fedt med Stalingrad, der er noget fedt med Sniper, og der er noget fedt med Enemy at the Gates. Yeah. Det der Ed Harris mod Jude Law. Yeah. Jeg ved godt, at den måske er lidt tumpet på nogen måde, og jeg ved udmærket godt, at det er lidt tumpet, at alle er spillet amerikanere stort set. Men jeg elsker den film. Jamen, ja. Den er så fantastisk underholdende for hvert minut. Og så er der bare sådan en spændings... Det er sjovt, ikke? Fordi normalt vil jeg sige, at jeg synes, den er lidt... Lidt blæ. Det vil jeg også sige. Det er verdens bedste krigsfilm. Hold da kæft, jeg vil ikke engang have den med på. Det er ikke en dårlig... Altså det er bare en forglemmelig. Det er en non-film i min verden. Ja. Nej, men helt seriøst. Ja, altså, jeg glemte den lige så hurtigt, som jeg... Altså, det var jeg har set den to gange, jeg synes, den er indtilsigende. Ja. Ej, det må du undskylde. Nej, vi skal ikke være undskyld. Vi skal stikke til Anders, nu hvor han har lavet en fejl. Det gik så godt. Vi var så glade for hinandens lister. Vi var så åbne og accepterende. Og så laver Anders sådan noget gris. En lille bubu her til sidst. Det er dumt. Jeg tror bare, det er den lytter, der vil finde mest underholdende af de film, jeg har nævnt. Ja, nu har de jo kørt min. Nej, okay. Men så skal vi så tage den. Her kommer et lydklip fra Hanses nummer. Hvad er det, der er der? Namsungshiko maza. 걔들이 노래 가사 알려줬다고 보내준 거야. 나와보라. 자, 기념으로 전선 야곡 한번 불러봐. 아, 알겠습니다. Så skal jeg høre. Jeg tror det er Ran. Ren proforma. Ved I hvad det er for en film? Jeg har valgt som nummer et. Jeg kommer Ran. Jeg har til det. Mulan. Det er et godt bud. Det er et rigtig godt bud. Giv os et land. Giv os et land. Kom så. Sydkorea. Er det den med alle skibene? Det er ikke The Admiral Roaring Currents. Det er, jeg kan selvfølgelig ikke sige det på... Jo, det skal du. Ellers kan det ikke være din nummer et. Godjon. Godzilla. Den hedder The Frontline fra 2011. Jeg har snakket om den før, tror jeg. Det er den bedste krigsfilm nogensinde.
den er fantastisk. Den handler om foregår lige omkring afslutningen på Koreakrigen, hvor der er den her bakke, som ligger lige i midten af, hvor fredslinjen skal tegnes. Og den, der sidder på bakken i det øjeblik, man underskriver fredsaftalen, det er dem, der får lov til at beholde det højdedrag. Og det gør, at krigen egentlig går i stå andre steder, men man vil gerne have den bakke med. Så selvom krigen er holdt op, så nord og syd, de bliver ved med at smide hinanden. Altså så er den ene dag, så angriber Norden den og erobrer den og sidder på den om natten. Og så næste dag, så angriber sydkoreanerne den og erobrer den, og så går det frem og tilbage. Den handler om, den er fantastisk. For det første er en glimrende combat-film, men den handler om, den er så fucking god. Ikke? Og den handler om, de her kaptajn, og så handler om den nye officer, der kommer ind for endelig at overtage de her lidt lade soldater og sige, nu skal I fandme gøre det, som så finder ud af, hvad det egentlig er. Og det er sådan noget med, det er så forudsigeligt, hvad der sker, at de efterlader beskeder til hinanden, Norden og Syden, sådan nogle lidt provokerende beskeder, men de ved godt, at i morgen sker det samme, ikke? En masse mennesker dør, og så bliver de smidt væk, og så fortsætter det, og fortsætter det, og fortsætter det. Den er så sejt, altså, og der sker meget mere end det. Den er så meget værd at se, og den er super, altså, det er sådan en, den blev, den er 2 timer, og den blev næsten, at den blev så ikke taget med, men den blev, det var Sydkoreas idé om en Oscar-vindende film. Mm. Den er så sej. Altså, og man er meget følelsesmæssigt engageret, og den er ikke sådan deprimerende, men den er bare, det er virkelig, man føler sig helt forpustet, når man har set. The Frontline. The Frontline fra 2011. Spændende. Virkelig god også. Altså, fuldstændig sindssyg film. Sådan en, som man desværre aldrig ville høre om i Europa, men hvis den var amerikansk, så ville vi alle sammen kende den. Ikke? Mm. Yes. Virkelig god. Cool. Jamen, det synes jeg, der egentlig var nogle fremragende lister, vi var kommet med. Ja. Ja. Alle sammen. Ja, der var lidt til, altså. Nej, nu skal du ikke lige prøve. Jeg så godt, hvad du gjorde der. Hvad gjorde jeg? Prøv lige at tage Enemy at the Gates. Ej, men det var altså en fucking kedelig film. Ej, det er det altså virkelig ikke. Det er sådan en Disney-skydefilm, ikke? Altså, ja, det er, sådan en, det er ja. Rigtigt. Pap. Der ryger altså hjernemasser ud. Jamen det gør der, men er det ikke det eneste, de laver, ikke? Og så tyskerne alle døde. Jo, fordi han er pissegod til at være snigskyt. Han rammer i hovedet. Headshot. Jeg er ligeglad med den film. Jeg ser det mere som en actionfilm, end som en krigsfilm. Men jeg forstår det godt. Nej, ikke actionfilm, men du mener, jeg... Det foregår i Stalingrad, hvis der er noget, der er krig. Jamen, det er ikke det, jeg mener. Jeg mener, at det er ligesom Ørnereden eller sådan noget. Ørneborg. Ørnereden. er det ikke bare den amerikanske udgave af Flamme og Citronen? Sådan lidt sådan... Jeg ved ikke rigtig, hvad det er, og det er jo ikke, fordi det er en dårlig film. Det er bare en... Ej, nu sidder vi bare og pisser på Anders. Så... Nej, det er fint. Vi må gerne pisse på Anders. Når Anders har lagt sig ned, så må man godt trampe på ham. Er der nogen honorable mentions, I lige vil have? Jeg har et par stykker. Hvad er det, du starter, Anders, synes jeg? Jeg tror, jeg vil gerne have Hotel Rwanda på honorable. Ja. Og så havde jeg faktisk... Good morning, Vietnam. Ja. jeg havde Atonement og Casablanca. Ja. Casablanca er en fabelagtig film, men jeg tror måske, det var meget mere som bare lige lidt krigssætning, synes jeg. Der var ikke... Det var også meget langt siden. Jeg havde set. A Bridge Too Far. Den er altså også kedelig. Hvad fanden sker der med dig? Altså, fuck, hvor er den kedelig. Så kunne vi lige mødes om ikke at kunne lide Anders, men nu synes jeg, at jeg kan mødes om ikke at kunne lide dig. Jeg er klar på, hvem jeg inden kan slå på. Jeg er klar til, Hans, at vi dobbeltteamer. Ja, altså, vi bliver dobbeltteamer, Troels. Hvorfor lyder det? Lyder så forkert. Ved du, at Arnhem, en Bridge Too Far, er sindssygt sej film, med også Gud at være mand af berømte skuespillere på det tidspunkt. Ja, men det er bare... Den er sgu da mega sej. Nej, den er dødssyg. Ved du, at Troels? Dødssyg film. Pyha. Jeg vil også gerne have Ran med, som en god krigsfilm. Ja, det er Ran. Af Kurosawa. Ran. Og så vil jeg faktisk gerne have, som rent interessant, så vil jeg gerne have Hero med. Hero. Men kun som... Jeg tog den ikke med som en god film, for den er kun sjov, synes jeg, hvis man lægger mærke til, at det er en fed actionfilm. Nok mere end en krigsfilm. Jeg havde den på min action top 10. Ja, fordi det er ikke så meget en krigsfilm, men det mere sjov, det er med, at det den egentlig siger, det er, at man skal ofre sig for staten. At individet er ligegyldigt. Mm. Og så er det, man kan se, hvorfor det er den kinesiske regering, der har sponsoreret den. Ikke? Ja. Skal vi tage... At nogen af jer, der har noget skuffelser? Noget bras? Ja. Pearl Harbor, selvfølgelig. Pearl Harbor også på min liste. Og så har jeg faktisk også Fury. Den, synes jeg, den var faktisk... Den overvejede jeg til en honorable mention. Man kan godt se, det er ham, der lavede Suicide Squad.
Ja. Åh, oh, Anders, du er så glad for at kunne. Jeg vil gerne have Last Samurai med, som nej, på røvlisten. Hallo, vi skulle mødes nu. Mod nej, nej, men det er ked af, Troel. Nu er ked af, Anders, nu får du lige kniven lige i ryggen. Ved du hvad? Det er, hvis der er noget større på White Savior-syndrom, fordi det kan man nemlig ikke ordne selv. Det kan japanerne ikke finde ud af. Det kan godt være, de gjorde det i virkeligheden. Havde en krig helt med sig selv. Nej, der skal fucking Tom Cruise skal begynde at tage samurai-rustning på og komme og hjælpe de stakkels indfødte, fordi han bliver overbevist om Østens mystik. Det er den mest racistiske, forfærdelige, røvsyge Hollywood-film, og så med Tom Cruise i hovedrollen. Ja, den film er så skåret. Den eneste grund til, at den er lidt god, det er, fordi Ken Watanabe er med. Men føjf, pyha! Den er bare underholdende. Den er fucking ikke. Ja, nej, den er fandme også kedelig. Ja, nogle slagscener, hvor det sådan noget. Jamen, så finder han. Så han er en eller anden fuldstændig Mr. Nobody, men så fordi han har æren i sig selv, så bliver han gode venner med den ledende om at kæmpe for de gamle værdier, fordi han er desillusioneret efter borgerkrigen. Altså for det første er det danse med ulve bare i Asien. Altså folk. Danse med samurai. Ja, ej. Og så åbenbart ja, fordi du må ikke have en film, der handler om noget sejt, hvor det egentlig er en. Fordi ja, du kan ikke have asiater i hovedrollen. Du skal, og så Tom Cruise. Tom Cruise. Øj, det kunne ikke lyde mere ham. Jamen det er meget. Og så har jeg har faktisk trækt Saving Private Ryan på. Ja. Fordi jeg synes, den er overvurderet. Ja. Den er overvurderet. Mm. Faktisk en ting. Ja, det var faktisk lige en film, jeg glemte til Honorable Mention. Det er en film, jeg synes, folk måske skulle tjekke ud. Det er den, der hedder Whiskey Tango Foxtrot. Og Martina Faye. Ja. Det synes jeg faktisk. Den tror jeg ikke, jeg har set. Det handler om det at være krigskorrespondent. Okay, jeg har ikke det. Ja, men det er en fjolle film. Har du set den? Ja, det er en fjolle. Har du set den? Jeg har set traileren. Hey, du skal ikke komme her. Hvem vidste, at vi kunne komme så meget? Ja. Og måske en sådan. Ja. Så næste, du hiver frem, det er War Dogs, eller hvad? War Dogs? Nej, jeg sagde bare, jeg synes, man, jeg vil bare lige sige, at den var faktisk det var et interessant take. Jeg ved ikke, om det er en. Det er ikke en fejlfri film på nogen måde, men den er virkelig interessant. Jeg synes, den gør noget godt. Okay. Den havde jeg bare lige glemt. Under Guilty Pleasures vil jeg gerne lige have We Were Soldiers Once. Okay. Den er så skød. Så tager jeg Jarhead. Jarhead er sådan en film, der virkelig. Nej, undskyld, det er Free Kings. Det er Free Kings, jeg tænker. Okay, ja. Det er Free Kings. Jarhead vil så gerne være klog også. Free Kings, den har altså også et soft spot for. Ja, det har jeg også. Men det er det med Clooney. Den er utrolig fjollet. Ja. Skal vi også lige nævne, hvad vi ser frem til? Vent lige. Nå. Men fuck dig, Anders, nu skal jeg lige. Sjov krigsfilm omkring dermed, som det som egentlig. Kellys helte. Nej, Tropic Thunder. I gætter aldrig, det her er en film, der egentlig handler om Spaniens opgør med. Nå, ja, okay, ja. Hvad er det for en? Ja, det er Pains og Brint. Bingo. Jamen, det. Nej, vil du også? Ja, jeg overvejder, at man måtte tage den med. Så tog jeg den med. Så tog jeg den ikke med, fordi det skulle være real life. Ja, præcis. Men det er jo en fantasy. Nej, fordi. Jeg er med på, hvor det foregår henne. Ja, og hvem det egentlig er, der er fjenden. Hvor er det, Anders? Og hvad er det, symboliserer? Hvornår? Under hvad? 2. verdenskrig. Så tæt på. Måske foregår det under 2. verdenskrig, men hvem er konflikten mellem? Ej, det, hvem vidste, at det skulle ende sådan her? Ej, vi kan gå i gang med. Jeg synes, det er så godt, vi basher, Anders. Jeg elsker det. Men det er med ham og øjnene. Nå. Det, ham med øjnene og fingrene. Det er efter fascisternes sejr. Og hun er så en del af dem, der flygter op i bjergene til grænsen mod Frankrig. Men det er jo ikke det essentielle i Pans labyrint. Det er jo faktisk det, den handler om. Ja. Okay. Det, den handler om, det er det der. Det er det, den handler om. Altså, det kan godt være, at det ikke at det er sådan en eventyrfilm, men hvad er det egentlig, hun flygter fra? Og det er den spanske borgerkrig. Ja, det er den spanske borgerkrig. Nå. Så bare lige. Prøv, så blev du også klogere, Anders. Det er jo hævn. Det er hævn for Singapore, og det her. Og Anders og bjergene op imod Frankrig, det er Pyrenæerne. Der, hvor de skærne cykler en gang om året. De. Hvad snakker du om? Tour de France. Okay, vi er helt ude i, at jeg skal vide det om Tour de France. Der var jeg også lige, der tabte du også mig. Okay, er der ikke bare én film, vi snakker om, i forhold til, hvad venter af krigsfilmen næste år? Jo, Dunkirk. The One Thing. Ja, ja, det er med Cillian Murphy og Nolan, så kan det ikke gå galt. Fem stjerner. Dunkirk. Men jeg glæder mig allerede til at høre Stens tilsvininger. Vi er nødt til at. Sten skal med ind og anmelde den film, for jeg er nødt til at se, at Anders giver den 5 stjerner, bare sådan, som backhander den 5 stjerner, fordi det gør han jo. Efter at have set de 10 minutter, ja, så er jeg helt sådan. Det er den bedste film ever.
Altså det, jeg har set. Jeg vil sige, at film, der kører nu, er der en film, jeg ser frem til at se løbet næste uge. Det er den norske film, Kongens Valg. Oh, ja. Eller ja. Kongens Nej, som hedder på norsk med Jesper Christensen, som den norske konge foregår i dag i aprildagen i 1940. Mm-hmm. Den glæder jeg mig rigtig meget til. Ja. Skal vi lige runde af med lidt for lytterne? Så vi ser, om der er noget, vi har glemt, som lytterne mener ja, er på de bedste. Den første, det er jo selvfølgelig, kunne jeg nært sagt, fra Jakob Lund. Han siger, hej filmsnak. Hej Jakob. Wow. Nå, er I klar? Ja. Han siger faktisk, hej filmsnak. Hej Jakob. Hej Jakob. Det var ikke for Jakob, det var nemlig. Nå. Han vil bare lige have en disclaimer, at han er lidt skidtkørende med krigsfilm. Det kan jeg godt forstå, det er også pissesvært. Ja, det er det, det forstår jeg godt. Og han vil lige starte med at sige, at film han ved, han skal have set, ja. Det er Deer Hunter, Under Sandet og Broen over floden Kvaj. Ja. Så dem ved han, han enig. Skal have set. Enig. Det er tre film enig. På min liste. Ja, to af dem er mine. Der blev lige pludselig mere oceaner. Det er tre film på min liste. Det er det. Nå, men hans nummer 10, det er Kubrick, Full Metal Jacket. Ja. Nummer 9, Braveheart. Åh, den har vi ikke. Nej, hvorfor nævnte jeg ikke den under skuffelser? Under, nu kunne jeg godt starte en meget lang rant. En anden skuffelse. Inglourious Basterds. Den er så dårlig. Dårlig, ja. Det er den mest overvurderede film nogensinde. Den er så skød. Ej, ja. Hæft, det er en dårlig film. Det er bare... Altså, alle sammen så... Ej, har du ikke set... Åh, oh, de taler så godt, og det er så wank. Og det er Quentin Tarantino igen, der sådan lidt... Men hæft, den er dårlig. Det er som lytterne, ikke så... Nej, ja, de behøver ikke forklare. Det er folk, hvis der ser videoen. Ja, okay. Hæft, det er en dårlig film. Undskyld, Anders. Vi kom fra 9'erne, der var Braveheart. Braveheart, nej. 8'eren, Enemy at the Gates. Ej, det er derfor, du tager den med. Det er derfor. Ej, du er så tager den med på grund af det der. Hvad? Så kan jeg lige få nogen til at klappe mig på rundt. Det er en mail fra Jacob Lund. Jeg er altid en mail fra Jacob Lund med. Nå, så er det 7, Black Hawk Down. Åh, oh, ja. Det er derfor, jeg tager den med. Du vidste jo, hvad du selv havde på. Du vidste jo ikke, jeg havde på. 6'eren, Saving Private Ryan. Ja. 5, Platoon. 4, Master and Commander. Ja. 3, Der er undergang. Ja. 2, Schindlers Liste. Og 1, Der er spurgt. Ja, det er en respekt. Han kom lige tilbage. Ja. Ja. Så har vi en fra Lotte, der siger, hej filmsnak. Hej Lotte. Hej Lotte. Jeg elsker en god krigsfilm. Ja, det er fandme godt, Lotte. Tror, det har noget at gøre med mænd, der er beskidte, så er der masser af eksplosioner. Jeg elsker det. Ved du hvad, hvis det er, og det, den køber jeg gerne. I can join that team. Men hvis du gerne vil se, Lotte, hvis du gerne vil se beskidte mænd og masser af eksplosioner, så se Black Sails. Okay. Der er både til gården og til gaden, lige meget hvad du til. Ja, og det smider tøjet. Alle sammen. Hele tiden. Det er en god serie. Ja. Okay. Fordi det var godt troligt, jeg skulle lige til at sige, at det var ikke de beskidte mænd, der tiltrak mig. Men jeg vil sige, Black Sails, fuck den er vild. Ja. Der er sex, drugs and rock and roll. Ja, lige præcis. Og bryster alle steder. Ja. Og vold, ybervold. Ja, ja, det er meget voldsomt. Og de er seje. Ja, det er nogle virkelig hardcore. Skal vi høre Lottes top 10? Og kvinder. Okay. Jeg undskyld Troels, men jeg synes Anders er blevet lidt Han er blevet sådan lidt kontrært. Det er fordi jeg har ødelagt min fine liste. Fine, undskyld. Nå, er I klar til Lottes liste? Ja, er klar. Jeg er født klar. Nummer 10, Fury. Yes. 9. Er det dem her hun godt kan lide? Ja. Undskyld Lotte. 9, Valkyrie. Ja, og så er det jeg går ud fra nu at Lotte tænker på den tyske version. Nej, det er altså overhovedet ikke. Den tyske version er rigtig god. Wow. Hans, der er ingen, der tænker på den tyske version. Jeg vidste ikke engang, der var en tysk version. At den er 40 gange bedre. Forestil dig Valkyrie, hvis det nu er en god film. Nå, så 10 Fury, 9 Valkyrie. Hans er ikke begejstret. 8'eren, jeg synes, Fury er en fin film. Det er en god film. 8'eren, det er Defiance. Med Daniel Craig. Ja, okay. Ja, den har vi ikke snakket om, men ja. 7, Kingdom of Heaven. Ja. Den er markant bedre i extended version. Så vi går ud fra, at Lotte snakker om extended version. Det er ikke beskrevet. Det går vi ud fra, for den er faktisk en væsentligt bedre, meget bedre film. 6'eren, Saving Private Ryan. 5, Tears of the Sun. Tears of the Sun. Åh, Lotte. Jeg synes, vi er hårde. Jeg synes, du er hårde, Lotte. Hvad er Tears of the Sun? Det er en film med Bruce Willis. Skal vi lige se, hvornår den er fra? Ja, den er fra 2003. Ja.
Den... Det er sådan en special ops commander. Som skal redde nogen i Nigeria. Ja. Okay. Du er ikke begejstret, kan jeg ligesom. Jeg har ikke set den. Den er meget langsommelig, det er nok mere det. Jeg ved ikke rigtig, hvad den vil. Men jeg forstår godt, man godt kan lide den. Jeg tror bare, ja. Monica Bellucci er med, og det er jo altid godt. Husk med. Nu, at Lotte godt kan lide beskidte mænd. Så er den god, fordi de trager rundt i en flodseng i 2/3 af filmen. Godt. Er I klar til? Det var, det var femmeren tirsdag. Det virker som om, jeg ikke værdsætter Lottes filmliste. Ja, det gør du ikke. Har du ja-hatten på nu? Jeg er født ja-hat. Godt. Fieren, det er Pearl Harbor. Lotte, du gør det meget svært for mig lige nu. Du gør det meget svært for mig. Jeg synes, det er den fedeste liste. Love it. Den hedder, hvordan giver vi hand til dit hjerteslag i løbet af 5 minutter? Ej, du gør det ikke. Nu prøv at se, hvad jeg gjorde for dig. Nu prøvede jeg at være positiv, og så... Er du klar til den næste? Ja. Tør du? Træeren, det er Platoon. Okay, super. Jamen, det var godt. Det var huha. Toren, ja. Dommedag nu. Ja, okay. Ja, den har vi ikke snakket om faktisk, som en af de bedste Vietnamfilm faktisk. Mm. Den burde egentlig pinligt væk at snakke om den. Ja. Etteren, 300. Ej, Lotte! Yes! Ej. Jeg overvejede faktisk at have 300 som en honorable mention. Så, så kommer du lige med sådan lidt, ej, nu Hans, vi kan godt, så 300 og 200 en pisse god film, og så 300. Men okay, hvis hun sagde beskidte mænd. Så er den der. Bortset fra, at alle de mænd, der er med i 300, de kan godt lide andre mænd. Og det er der ikke noget i vejen for. Nej. Men jeg synes bare... Jeg er meget frustreret lige nu. Jeg synes det er forkert. Jeg synes det er en fed liste. Jeg har svært ved. Jeg synes faktisk 300. Den får lidt for meget til. Nej, den gør ej. Det er noget værre pis. Nej, kom nu. 300 The Drinking Game er et fucking... Ja, og det er fordi filmen sutter lige så meget. Det er ligesom at Twilight fordi, The Drinking Game er et glimrende leg, fordi filmen er balls. Nej, jeg synes 300 den er... Det synes jeg kan få samme had op og køre over. Krigsfilm jeg har glemt, jeg havde også. 531. Kan ikke huske den. Ubådsfilm, amerikanerne stjæler Enigma-maskinen fra tyskerne, selvom det i virkeligheden var englænderne. No. Nå, hvad hedder det? Braveheart er næsten 300 er næsten lige så dårligt som Braveheart. Nå. Ja, hvad med... Ja, okay. Vi skal ikke... Og Lotte. Og Pearl Harbor. Nå, ja, Pearl Harbor. Men hun ser det for mændene. Det var ikke for at være... Skal vi tage Thomas' liste? Ja. Hej filmsnak. Hej Thomas. Hej Thomas. Jeg kan mærke, du allerede koncentrerer nu, Hans. Jamen det er fordi, jeg er blevet loftet. Lotte, hun gjorde ting ved mig. Godt. Nummer 10. Canal. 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 Okay. To the Google. To the Google machine. Canal. Hvad er det næste? Er det med C? Det står godt med K-A-N-A-L. Canal. Canal. Det kan man, du skal søge efter film også. Canal. Nej, det kan ikke være den. Det er ikke en... Er det en malaysisk thriller road movie fra 2015? Det går vi ikke ud fra, det er. Men hvad er det nummer... Hvad er den næste? Men... Nej, Troels. Du må ikke... Vi er nødt til at finde ud af, hvad kanal er. Vi skal ikke sidde og lege igen, eller? Nej. Okay. Det er det mest... Der må vi se os slået intellektuelt. Den har jeg hørt. Det er en 1956 polsk film. Omkring, Warszawa-opstanden. Den har jeg ikke set. Jeg har hørt, den skulle være fantastisk. Vandt Jury Awards i Cannes Festivalen i 57. Jeg har kun hørt glimrende ting om den. Jeg kan mærke Hans kræber over Thomas lige i øjeblikket. Det er godt, du kunne have sagt det på en anden måde. Thomas. Nej, men så Thomas starter bedre end Lotte, kan jeg ligesom fornemme. Ej, nu synes jeg ikke, vi skal være så... Jeg skulle lige til at sige, nu skal vi ikke være så undmod Lotte. Det er bare, ja. Okay, så Thomas' nummer 10 var Canal. Ja, det var ikke en malaysisk road movie. Nej, det var det ikke. 9'eren, det er Empire of the Sun. Mm. Ja. 8'eren, Stalingrad. Ja. 7, der er Untergang. Ja. 6, Letters from Iwo Jima. Ja. Ej, det her, det er bare listen til Hans. Jeg elsker dig, Thomas. 5, Schindlers Liste. Ja. 4, The Great Escape. Ja. 3, Der Spot. 2, The Thin Red Line. Og 1'eren, ja. Come and See. Wow, der er virkelig en, der sejrer en Hans til krigsfilm. Come and See, det siger mig ikke noget. Det virker utroligt bekendt. Jeg synes, kan det være, jeg googlede den? Den er så fucking mørk.
Den er, det er en af de mest onde krigsfilm, den har jeg set. Den havde jeg med vilje ikke med. Den er 1985 russisk krigsfilm. Den er så brutal, handler om en... Og det er den, som Sten har snakket om også. Ja, den handler om en dreng i nogle hviderussiske drenge, som oplever krigen på forskellige måder. Og med brutalitet fra tyskernes side. Det er en fucking ubehagelig film. Den er virkelig god. Men wow. Det var Thomas' liste. Hold da kæft, den der sidste. Kom man sige, det er, ja, den er brutal. Den forstår jeg godt med. Ja. Jeg husker den bare, at jeg blev ret, ja. Trist. Ja. Skal vi ikke sige, det var det? Jo, men lad os da det. Tusind tak for dem, der har sendt ind. I kan allerede sende masser af lister ind til os. Ja. Helst noget med krigsfilm at gøre. Og så vil vi tage det med i kommende episoder. Og I kan sende ind til os på vores Facebook-side og Twitter, hvor vi hedder Filmsnak begge steder. Mm-hmm. Vi har en e-mailadresse, der hedder podcast@filmsnak.dk. Ja. Hjemmesiden er filmsnak.dk, hvor vi har verdens bedste filmliste. Ja. Og husk, at I kan støtte os partier, specielt hvis I gerne vil høre lidt om marineren, eller... Marineren. Marineren. Oh, det er rigtigt. som han, ja, han hedder marineren. Marineren. Og var det havkatte fra helvede, eller hvad? Nej, krabber fra helvede. Krabber fra helvede. Krabber fra helvede. Nå, hvis de virker indforstået, så er det ikke længere fra på onsdag, hvor I kan høre vores lille nye følgetong. Ja. Giv os en god karakter på iTunes. Det hjælper rigtig meget til at få nye lyttere. Mm-hmm. Jeg selv, Anders Holm, jeg kan findes på Twitter og Letterboxd, hvor jeg hedder A.T. Holm. Troels. Jeg kan også findes på Twitter og Letterboxd, og det går under navnet Troels Overgaard. Hans. Jeg kan findes på Letterboxd, for at have besluttet at genopleve. Jeg er ikke på Twitter, fordi jeg er en Facebook-fætter. Men jeg hedder Venturi, Venturi. Og jeg har besluttet her i løbet af næste uge, at jeg fandme gør noget ved det. Og stort. Anders, du har givet Enemy at the Gates 5 stjerner ind på Letterboxd. Ja. Du er ellers så fin. Og så vil jeg lige sige undskyld, Lotte. Yes, jamen så er der ikke andet at sige, end vi lyttes ved i næste episode. Hej.